Vil du ikke starte med at fortælle lidt om dig selv? Jo, det vil jeg. Jeg hedder Mads Bab, og er 36 år og arbejder som coach, konsulent og virksomhedsrådgiver. Og har gjort det i 10 år, ja. Hvor jeg har rådgivet danske virksomheder, danske virksomhedsledere. Også både i private organisationer, men også i offentlige organisationer. Omkring inden for ledelse, virksomhedsudvikling, virksomhedskultur. Og i nogle af de sammenhæng selvfølgelig altid haft coaching også inden som et redskab til og flytte den enkeltes perspektiver omkring job og tilværelse. Ja, og hvorhen i verden arbejder du? Jamen, jeg arbejder primært i 80% i Danmark, og har også kunder og klienter i Skandinavien, det vil sige primært i Norge og Sverige, ja. Som de skandinaviske lande. Ja. Og det er inden for alle typer brancher og alle sektorer, både de helt små virksomheder, men også arbejder med nogle af de her temaer i større koncerner. Ja. Og hvad er din baggrund for at arbejde med det her? Jamen, min baggrund er flersidigt. Det starter med, at jeg kommer egentlig ind i branchen, hvis man kan kalde den sådan, som konsulent. Uerfaren som konsulent, uden en teoretisk baggrund som sådan, med det, inden for området. Jeg har en bachelorgrad i statskundskab, som er min første uddannelse, jeg får gennemført. Efter den, så driver jeg selvstændig virksomhed inden for web og internet i et par år. Ja. Og via det kommer jeg så ind i en dansk virksomhed, som arbejder med virksomhedsudvikling og kulturudvikling. Ja. En af landets på det tidspunkt største virksomheder inden for det område, ja. Inden for HR-rådgivning. Og via det udvikler jeg så nogle kompetencer selv. Og her for 3 år siden startede jeg så på en master in science i anvendt positiv psykologi, ja. På University of East London. Ja. Hvor jeg så tager en 2-årig MSc-program og afslutter den så sidste sommer, altså det vil sige 2010, ja. Inden for det her område, positiv psykologi og coaching. Ja, ja. Og inden for coaching, hvad har du ellers sådan en baggrund der? Jamen så har jeg kun min erfaring. Ja. Min erfaring fra virksomheder, det er at arbejde med mennesker, men jeg har ingen anden erfaring, men den praktiske erfaring med at arbejde med mennesker, 10 års erfaring, indblik i de mekanismer, der fungerer, ja. Og så efter de her godt 7 år i faget, ja. et teoretisk løft på den her MSc-program. Ja, ja. Og det her med, hvis man taler om positiv psykologisk coaching, hvor længe vil du sige, at du har arbejdet på den måde? Det er et godt spørgsmål, fordi inden jeg blev master i positiv psykologi, vil jeg også sige, især med det kendskab, jeg har til positiv psykologi i dag, har arbejdet med udgangspunkt i positiv psykologi og positiv psykologisk coaching. Ja, ja. Ud fra, at jeg altid har brugt anerkendende metode, ja. Positive inquiry som tilgang, og faktisk også via det har brugt, jamen nogle af de øvelser og interventioner, som så sidenhen er døbt positive psykologi-interventioner, ja. Er øvelser og tanker, jeg har brugt. Det at skrive 3 good things og best possible self, og nogle af de øvelser, dem har jeg brugt i min coaching og vejledning af mennesker, jamen i alle 10 år. Ja. På forskellige måder selvfølgelig. Ja. Men, så jeg vil sige sådan, jeg har altid arbejdet lidt med det, men det blev kraftigt koncentreret, ja. I forbindelse med, at jeg starter på MSc-programmet. Ja. Og virkelig også fokusere inden for nogle bestemte temaer af den positive psykologiske coaching, og bygge det ind i min egen rådgivningspraksis. Så sådan helt konkret, hvad kunne det være, når du siger koncentreret og mere sådan? Ja, så er det især, der er noget af det, jeg faldt første år, ja. I forbindelse med, at jeg virkelig sådan kommer ind i positiv psykologi som videnskabeligt område, det er arbejdet med personlige karakterstyrker, ja. Som jeg oplever er på mange måder et missing link i forhold til, hvad jeg nogle gange har eftersøgt i coaching-sammenhængen. Og ser virkelig, her er der noget, som jeg oplever, jeg kan bruge til at flytte nogle perspektiver for nogle af de mennesker, jeg coacher, for nogle af de virksomheder, jeg arbejder med. Ja. Så der oplever jeg, at der er virkelig noget at tage fat i der, ja. Og arbejder med en masse forskellige koncepter, produktudvikling og konceptudvikling, for at gøre det endnu skarpere. Ja. Træner også andre coaches i at arbejde med det, ja. for at få gjort dem endnu skarpere på, hvad kan man egentlig med det her, ja. De her redskaber. Og hver det og styrkerne, så kommer der nogle knopskydninger på det, som gør, at det kommer til at måske fokusere endnu mere omkring positiviteten, og bliver også skarpere på at forstå det spektrum. At det går fra for mig om at være et spørgsmål om at tænke positivt og være i en positiv verden, til at det er lidt mere nuanceret end som så. Ja. Og det sådan går fra bare positiv tanke til positiv psykologi. Ja. Det vil sige, ja. det er mere komplekst, det rammer mere ind i hvem vi er som andre personer, og det faktum, at vi jo selvfølgelig også har negative tanker eller problematiske tanker, som jo også godt kan være gavnlige i andre sammenhænge. Ja, ja. Yes. Og hvad hedder dit job nu her? Hvor består dit arbejde? Jamen, mit arbejde består af
af tre facetter, vil jeg egentlig sige. Den ene facet, det er at gå ind og rådgive en ledergruppe eller en virksomhed omkring virksomhedens kultur inden for især innovation. Ja. Det er at få en virksomhed til at finde den gnist, der afgør, om de, at de kan forandre sig, forbedre sig, forenkle sig, ramme de mål, de ønsker. Det arbejder jeg med, især med grupper omkring. Ja. I forbindelse med det gruppearbejde, jamen, så er der jo ofte enkelte personer, som skal ind og coaches særligt. Ja. Det kan være coaches i det perspektiv, vi nu taler om. Det kan være, at de selv skal finde deres egen personlige gnist for at ramme ind i det, som giver dem motivationen. Ja. Så det vil sige, det er både den gruppebaserede udvikling, det er den individuelle baserede udvikling. Og så det sidste ben, det er også at videreuddanne coaches og andre rådgivere i nogle af de værktøjer, som jeg så enten selv har udviklet inden for styrker og andre positive psykologiområder, ja. Og give dem det som redskaber, de kan bruge i deres egen coachingpraksis eller i intern i en virksomhed, som interne coaches i virksomheden. Ja. Hvor de måske har fået sådan en 5-6-7 dages certificeringsuddannelse i at være coach, ja. Men mangler de konkrete værktøjer, som de så kan ja. Bruge på forskellige ja. Sammenhæng. Ja. Det uddanner jeg dem så i at udvikle koncepter til brug i det. Ja. Så den individuelle coaching, og du laver så også gruppecoaching? Det gør jeg okay. rigtig meget. Jeg vil sige sådan, det er måske 60% gruppecoaching, 20% individuel coaching og 20% uddannelse af andre coaches eller andre rådgivere. Ja, ja. Når vi kommer lidt længere ned, så vil jeg gerne spørge ind til forskellen og ligheden ja. På individuel og gruppe. Ja. Skriv lige ned, så jeg kommer tilbage til det. Okay. Var det det her baggrund? Ja, det var sådan baggrund og konteksten ja. Og så videre. Så hvad hedder det, så mere med målgruppen. Altså, ja. Altså i forhold til, altså, hvem er det helt præcis, du typisk coacher, leder og medarbejder? Det er typisk ledere, jeg coacher. Ja. I deres lederrolle. Og i det at være autentisk som leder, det at finde den der autenticitet, der gør sig, at de er ledere på baggrund af det, de er som dem selv, ja. Mere end det, som de måske bør være, fordi der er et eller andet eksternt ideal om at være leder. Ja. Og der er jeg meget ind og coache ledere i den indstilling, men også nogle gange selvfølgelig at give dem noget mere, kan man sige, performance eller værktøjsbaseret coaching, mentoring, og give dem nogle tiltag til at bruge nogle ting selv. Ja. Så det er primært ledere, ja. Men bevæger mig også mere og mere ind på området, også om at lave altså, man sige, mere medarbejderbaseret coaching eller privat coaching, ja. Hvor at der er privatpersoner eller personer, som ligesom knytter sig til forskellige typer af områder, som vi vil faktisk gerne, eller jeg vil faktisk gerne blive skarper på mine styrker, på nogle af de ting, som giver mig en følelse af at leve det liv, jeg ønsker. Ja. Og jeg efterspørger nogle, kan man sige, nogle evidensbaserede tilgang til det. Det vil jeg gerne coaches i, og så bevæger jeg mig mere og mere ind på det område, kan jeg sige. Ja, og hvis du skulle sådan sige, hvad er det helt mest typiske problemstillinger, som folk kommer og præsenterer for dig, når de gerne vil have, at du skal coache dem? Den mest typiske problemstilling for især ledere, det er den følelse, det er at virkelig føle sig stærk i lederskabet. Ja. At man har den der indre gnist i sit ledelse. At det ikke bare er et spørgsmål om, at jeg udfylder en rolle, men at rollen også bliver mig som leder. Ja. Det er at få dem til at finde det ben i ledelse, sådan at de ikke skal slide sig selv op i rollen som leder, som for mange mellemledere jo er sådan en lus mellem to negle og problemstillinger, som der ikke altid er ressourcer til at løse, ja. Og hvordan man faktisk finder sig selv i det, ja. Og faktisk føler sig stærk i den rolle. Ja. Fordi ellers går det ud over medarbejderne, og det går jo så ud over resultaterne, som så igen falder tilbage på lederne. Ja. Det er den typiske rolle. Den anden typiske rolle i forhold til den private coaching, det er ligesom at finde sin vej. Ja. Altså man føler sig en lille smule rådvild i en periode, ikke nødvendigvis sådan decideret negativ rådvild, men man mangler en eller anden retning, noget kompas, ja. En eller anden igen en indikation af, hvor finder jeg min personlige gnist henne. Ja. Så bare lige så jeg forstår det korrekt, så det er det, folk kommer og efterspørger? Eller er det det, du tilbyder dem? Eller er det, begge det er det, de kommer og efterspørger. Det er det, de kommer efterspørger. Det sker som et led i, at når jeg sidder sammen med en leder i coaching, jamen så har vi en eller anden form for afdækkende samtale, indledende samtale om, hvad det er, der skal coaches på det her. Ja. Og den udspringer jo mange gange selvfølgelig af en proces designet af virksomheden og virksomhedens generelle ledelse, ja. Og en forandringsproces af en given karakter, hvor jeg så har til opgave at sørge for, at den enkelte leder også kan se sig selv i det. Ja. Og der er det en kombination af, hvad jeg ser som udfordring for den leder, og hvad den leder også selv melder tilbage af udfordringen. Ja. Ja. Det som de fleste ledere siger, til at starte med, men så meget hurtigt ændrer sig, det er, at jeg har brug for værktøjer til at blive en bedre leder. Ja. Det er næsten det første åbningsspørgsmål, det jeg altid siger. Ja. Og så går jeg sådan, hvad er værktøjer i din verden? Ja. Så kommer vi lidt ind på, at det måske handler om kommunikation, men også som værktøjer til at sige, at have det godt med den type ledelse, man skal sige. Og når når den er kommet dertil, så er det godt i næsten 9 ud af 10 tilfælde. Ja. Det virkelig handler om at have den der følelse i maven af, at det her det er det rigtige valg. Ja. Det er meget det, de spørger, ja. Efterspørger. Ja, ja.
Yes. Så den måde, du sådan arbejder med positiv psykologisk coaching på, prøv at fortælle mig lidt om den. Ja. Jamen, igen, der er sådan flere områder, men jeg synes, der hvor jeg måske lige vil tage fat først, ikke? Det er sådan, det er på det her arbejde med de personlige styrker. Ja. Og især arbejdet med de 24 karakterstyrker fra VIA-instituttet. Ja. Det er især de redskaber, som jeg har bygget rigtig meget ind i min coaching. Ja. Og rådgivning af både grupper og individer, både individer privat og individer erhvervsmæssigt. Ja. Og jeg gør det, fordi jeg har oplevet, at igennem tiden, så den coaching, jeg lavede tidligere, så nogle år tilbage, før jeg egentlig sådan var blevet stiftet bekendtskab med styrkerne, det var meget sådan, at vi skal skabe noget motivation. Du vil gerne have noget motivation for det, du gør, fordi motivationen ligger der en følelse af, at du er på rette vej, en følelse af, at der er noget attraktivt. Men det er noget attraktivt at bevæge sig hen imod. Og jeg har altid troet på den der positive, hvis du skal flytte dig, fordi der er noget positivt at bevæge dig hen imod. Sådan har jeg altid coachet. Ja. Og sjældent coachet på baggrund af alt det, man skal undgå, alt det, der gør ondt. Ja. Sådan har jeg aldrig rigtig coachet. Men jeg oplever stadigvæk også en udfordring i den her visionsbaserede tilgang, at jeg tegner et virkelig attraktivt fremtidsscenarie op. Det var, når dagligdagen melder sig, og man kommer lidt ud af coachingprocessen, og jamen, det begynder at blive svært, og vanerne begynder at, når man kommer dertil, hvor det virkelig gør ondt, ikke? Ja. Så er det sådan, så glider visionen lidt ud af syne. Så glemmer folk den. De glemmer den der fornemmelse, der var i den. Ja. Og så er der ikke rigtig noget motivation tilbage. Og så er det, de falder tilbage i gamle vaner. Og der havde jeg manglet noget, som var sådan en god indre motivation, sådan en mere intrinsisk motivation, som gav det, som det her, det er det, jeg vil, fordi jeg vil det. Ikke fordi jeg kan opnå noget, som også godt kan være båret af mine egne idealer, ja. men egentlig bare fordi det her, det er hvem jeg er. Ja. Og det er sådan et budskab, som jeg tror, jeg altid har snakket om, men det har bare ikke været konkret. Mm. Da jeg så oplever de her 24 styrker, så ser jeg noget, som jeg synes virkelig, virkelig åbner op for, hvad man også i den her teori U beskriver som det her the blind spot. Ja. Og det her med at finde the blind spot i os som mennesker, det synes jeg virkelig, at det styrkerne blandt andet løser op for. Det er jo ikke svaret på alt, hvad der mangler i vores motivation, men det er et væsentligt svar. Og via det, så bruger jeg rigtig, rigtig meget tid med mine coaches på at få dem til at arbejde med de her styrker og forstå, hvordan de hænger sammen i deres tilværelse. Og arbejde ud fra sådan en struktur, hvor jeg siger, at der er fire F'er, der skal være i spil. De skal finde deres styrker. Når de har fundet dem, så skal de forstå dem. De skal forstå, hvordan de virker for dem. Jeg kan være kreativ, du kan være kreativ, men det er jo forskellige måder, vi måske er kreative på, og de virker på os forskelligt. Ja. Så når jeg har forstået det, ikke før jeg forstår det, så kan jeg begynde egentlig at forme min tilværelse, som er den tredje F, altså forme min job, eller forme mit perspektiv på os. Det kan godt være, den styrke, jeg har, faktisk er gavnlig, men jeg skal se den i et andet lys, end jeg plejer at se den i. Ja. Eller jeg skal forme mit job, min rolle, mine omgivelser, sådan så de kommer til at passe mere til, hvem jeg er. Så hvis jeg ikke kan se mig selv i det job, så må jeg finde mig selv et andet sted. Og når jeg begynder at forme dem og fundet måder, jeg kan ændre det på, så skal jeg begynde at forankre en ny måde at agere på, eller en ny måde at se på verden på. Ja. Og det er jo ikke sådan en forankring, som bare sker sådan. Den kræver jo tid og bearbejdning. Og ja. Så de fire F, det er sådan meget den måde, jeg arbejder med styrkerne på, som jeg sådan selv har prøvet at strukturere. Ikke? Ja. Når det så er sagt, så omkring det, så ligger der mange forskellige andre tilgange til, som også kommer fra positiv psykologisk coaching, synes jeg. Den ene del, det er selvfølgelig at bruge sådan noget som appreciative inquiry. Ja. Så jeg også at undersøge, hvad jeg har gjort godt tidligere, hvad har fungeret for mig godt tidligere. Ja. Og prøve at drømme sig selv ind i en fremtid af, hvor jeg bliver ved med at gøre det, eller gøre det mere, gøre det på en ny måde, gøre det på en anden måde. Og virkelig prøve det der med at se, hvad kunne det her føre med sig. Ja. Og via det prøve at skabe målsætninger og vaneændringer, som er baseret på sådan virkelig, at de hænger sammen med, hvem jeg er. Ja. Mere end, selvfølgelig ikke, hvad jeg bør gøre, eller hvad der forventes af mig. Ingen gang måske, hvad der ligger implicit det mål, jeg har. Men selvfølgelig bare, hvem jeg er, og prøve at finde mål, der udspringer af det. Ja. Endnu mere. Selvfølgelig med behærlig skillen også til, at der er eksterne ting, ikke? Men virkelig få dem til at finde kilden i det. Ja. Og oven i det, så er der nogle gange nogle øvelser, der er relevante at lave, og bruger meget nogle af de her kognitive refleksionsøvelser, der ligger i, og få folk til at forholde sig til, jamen, hvem er jeg, når jeg er den bedste udgave af mig selv? Ja. Og den bruger jeg nogle gange målrettet, sådan at sige, jamen, nu er du leder, hvem er du af den bedste udgave af dig selv, når du er leder? Eller hvem er du, når du er den bedste udgave af dig selv som sælger, eller som far, eller som mor? Ja. Hvem er du den bedste udgave af dig selv, når du er kunstner? Altså, hvornår er det, du har den der gnist, der er nødvendig at have? Ja, ja. Udover det, så bruger jeg også nogle øvelser som journaling, og det at prøve at skrive ned undervejs nogle refleksioner. Hvornår bruger jeg min styrke, hvornår bruger jeg min svaghed, hvad koster det mig, hvordan føles det, hvilke ting har været gode, gavnlige for mig. Ja. Nogle af de øvelser, som også er kendte interventioner. Ja. Og dem kobler jeg så på i coachingforløbet, sådan lidt
når jeg ser, at der er behov for at komme ind i en dybere refleksion. Ja. Hvad foregår før sessionen? Hvad foregår efter en session? Hvad foregår eller hvad hedder, under og så efter? Altså, hvis man ser det som forløb. Jeg tror rigtig meget... Nej, jeg må sige, starte andet sted. Jeg har oplevet nogle gange, når jeg er coachet, men også selv blev coachet, eller også på et tidspunkt, jeg var i en terapeutisk sammenhæng, så har jeg oplevet en udfordring for nogle coaches, og også mig selv på et tidspunkt, når man bliver stillet et refleksionsspørgsmål af coachen, som kan være et fantastisk refleksionsspørgsmål. Men hvis jeg ikke har tænkt over det på forhånd, hvis det er et tema, jeg egentlig ikke har reflekteret over tidligere, og jeg bliver bedt om at svare på det i sessionen, eller coachee bliver bedt om at svare på det i sessionen, også over for mig, så rammer det ikke dybt nok. Fordi det ligesom det rammer ind et sted, hvor der ikke rigtig er nogen, eller har været ret mange tanker. Så de fleste prøver jo et eller andet sted at komme med et svar alligevel. Ja. Men det er ikke altid de svar, altså nu siger jeg gode svar, det lyder helt forkert, fordi et svar er jo et godt svar, uanset næsten hvor det kommer fra. Men det er ikke et godt svar, fordi personen ikke har reflekteret ret meget over det. Ja. Så kan det være vedkommende at gøre det efterfølgende. Ja. Men set i forhold til, hvor vigtigt det er, synes jeg, at være effektiv i sin coaching, altså at havde vi ubegrænsede ressourcer med coaching, så var det jo fantastisk, men det har vi jo ikke. Så det handler om at være effektiv, og derfor synes jeg, tror jeg rigtig meget på at forberede mentalt coachee på nogle af de temaer, som vedkommende kunne måske tænke sig at skulle forholde sig til i den coaching-samtale, vi skal ind på. Ja. Og det kan være alt fra at bruge sådan noget som assessments, og når jeg coacher i arbejde med styrker, så tager vi udgangspunkt i, at de har lavet en styrkeprofil online først, så arbejder vi med den, så får de nogle andre refleksionsopgaver, nogle øvelser, de skal lave, måske i samtalen, men hvor de skal gøre det i deres egne tanker, hvor jeg ikke står der som den der skal stille spørgsmål og uddybe og undersøge, fordi de egentlig får lidt tid selv. Mens du sidder der, eller? Nogle gange mens jeg sidder der, nogle gange før, lidt afhængig af, hvordan tiden er. Ja. Men før, det kunne fx være at sige, jamen, jeg kunne godt tænke mig, at du til næste gang, vi skal ses, laver sådan en best possible self-øvelse, eller en skriveøvelse, hvor du 3x20 minutter skal prøve at beskrive dig selv i en rolle, hvor din styrker faktisk er i spil, de styrker, som vi nu har talt om. Ja. Det laver du 3x20 gange, du ser det sådan nogenlunde, som det er gjort andre steder. Og så laver den skrive, sender den med til mig inden. Men det er fantastisk, når de nu så kommer til næste gang, og vi nu skal snakke om et fremtidigt perspektiv, de kan være i. Ja. Så har de gjort sig en masse tanker, fordi de har brugt 3x20 minutter på øvelsen. Ja. Plus også, at vi har endda noget på skrift liggende, som vi ligesom sådan kan hægte det op på. Så dialogen bliver meget mere struktureret. Ja. Det gør coachee oftest mere tryg, og det gør dem mere reflekteret, hvilket er rigtig, rigtig vigtigt, synes jeg. Og når du siger mere struktureret, så hvad er en typisk struktur? Altså jamen en typisk struktur kan simpelthen bare være, at de har en idé om, hvor jeg er på vej hen i min spørgerække, eller hvad det er for en proces, vi bevæger os ud af. Hvorimod hvis de ikke havde haft de der 3x20 minutter skriveøvelse og deres resultatet på skrift, jamen så kunne mine spørgsmål omkring den fremtidige situation måske være... For mig er det gennemtænkte spørgsmål og velvalgte spørgsmål, men for den, der sidder og svarer, som ikke nødvendigvis kan se den røde tråd fremadrettet, så kan spørgsmålene måske føles lidt tilfældige. Ja, ja. Og det kan nogle gange give en utryg fornemmelse hos nogle coaches, oplever, som ikke altid kommer til udtryk, men som stadigvæk sådan, jeg synes, jeg kan fornemme, at de svarer mindre reflekteret og med mindre sådan følelse af virkelig at ramme ind i noget, som også for dem er meningsfuldt. De svarer lidt for min skyld, men de svarer for deres egen skyld. Det er jo et forkert præmis. Ja, ja. Så den forberedelse, den giver den her følelse af, at der er noget struktur, noget holdepunkt omkring det, vi taler om. Ja. Det gavner rigtig meget. Jeg har nogle gange lavet sådan en øvelse, hvor de skriver de her best possible selves, eller andre skriveøvelser. Det kan også være nogle reflektive øvelser, men de producerer en masse tekst. Ja, ja. Så har vi nogle gange taget det her tekst, og så puttet det ind i et webprogram, der hedder Wordle, wordle.net, tror jeg det er, hvor man putter en masse ord ind i, og så får man de her ret smarte piktogrammer, hvor nogle af de mest hyppigst forekommende ord fremstår større, og nogle af dem mindre, og så bliver det sådan ret visuelt stærkt. Ja. Det har jeg brugt nogle gange med dem, fordi så når de har skrevet det her, så kan jeg sidde med det her visuelle billede. Det her, det er egentlig summen af mange af de ord, du har skrevet. Hvad tænker du om det? Ja. Og så får vi sådan lidt sådan en selvlavet form for assessment, uden der er en assessment på. Ja, Det fungerer rigtig godt, fordi nu så kan vi så kigge på det. Ja. Det er det at have den der eksterne struktur, så det ikke kun er spørgsmål og det verbale, men der er også et fysisk holdepunkt i noget papir. Ja, ja. Det kan jeg også komme ind på, når jeg lige snakker omkring de her styrkekort. Ja. Altså jeg har virkelig set, at den metode med at eksternalisere dialogen omkring noget fysisk, den giver rigtig, rigtig god effektivitet og holdepunkter for coachee. Ja. Og det der med holdepunkter, det er virkelig noget, jeg tror, der er rigtig, rigtig vigtigt for mange coachees ja.
Især for en ny, der bliver coachet. Altså, har man prøvet at blive coachet før, og du har en idé om, hvordan det skal foregå, og du ikke føler, at processen er intimiderende på nogen måde, men fint nok, så tror jeg næsten, man kan klare hvad som helst. Ikke? Ja. Men for en, der er ny i det, som så bliver reflekteret over nogle af de her temaer, måske for det første gang, der kan det nogle gange godt virke sådan en lille smule, hvad er det lige, der sker her, hvor er vi på vej hen. Ja. Men, så der hjælper det i hvert fald til det. Ikke? Så hvad kunne ellers være holdepunkter? Jamen holdepunkter kunne så ellers være de her styrkekort, som vi arbejder med. Noget af det, som vi også arbejder med for at få strukturer og holdepunkter, ja. Det er nogle styrkekort, som jeg har udviklet, som har til formål at synliggøre og holde fast i tankerne omkring de enkelte styrker, ja. Når det nu er det, vi snakker om. Ja. Og det starter, altså ideen i det opstod egentlig simpelthen bare, at jeg arbejdede med styrkebaseret coaching, inden den danske version af VIA-styrkeprofilen var til, og så blev vi nødt til at have et eller andet redskab. Så havde jeg bare lavet sådan nogle små post-it eller kort, der var lamineret med nogle danske oversættelser, jeg har lavet på. Ja. Men vi fandt ud af, at jeg vil gerne gøre det mere visuelt, ja. Og så lavede vi så de her styrkekort. Men det, der blandt andet giver struktur, det er, at når coachee for eksempel har taget den online styrkeprofil og går til sine 5 topstyrker, ja. Så mødes dem, får jeg så sendt på forhånd, så får jeg for det første et indblik i coachees umiddelbare styrker. Ja. Så lægger jeg kortene i den rækkefølge. Skal I se, de er ikke med. På, ah. Så de skal... Det er de her styrkekort, vi arbejder med, og når coachee sender sin styrkeprofil til mig, jamen så tager jeg simpelthen kortene og lægger dem i rækkefølge, ja. Efter hvordan deres styrker umiddelbart bliver kortlagt i profilen. Ja. Og det, der så er rigtig godt til at starte med, det er, at vi skal kigge på dine 5 topstyrker. Ja. Og så tager jeg simpelthen de her 5 topstyrker, hiver de kort ud, så ligger jeg på bordet, ja. Foran vedkommende. Ja. Det betyder, i sådan en i tankegang om eksternalisering, og det at eksternalisere noget, og endda lægge det ud i noget objekt, ja. Jamen så gør det, at nu er det altså det her, det er de her kort, vi taler om. Ja. Det er de ord, der ligger her. Det er de temaer, som knytter sig til korten, det vil sige... Coachee begynder at forholde sig lidt anderledes til det, og den eksternalisering har vist sig i abstrakte processer, der kræver ny refleksion, er rigtig, rigtig gavnlig, ja. Viser evidensen også. Ja. Og det er en måde, jeg kan se det på blandt andet, det kan vi så nok ikke vise på kameraet, men det er, når de ligger på bordene, så begynder coachen og Coachee at røre ved dem. Ja. Altså, det er jo mig, der lægger dem op og giver dem til vedkommende, men personen rører ved dem og siger, men nu er det min kreativitet, vi snakker om, og kombineret med min dømmekraft, og, ja. Og så begynder de at bruge dem her til at fortælle deres historie med. Ja, ja. Og det giver struktur, ja, og holdepunkt for dem. Ja. Og det betyder også, at når jeg så for eksempel spørger dem om noget, jamen så kan jeg også pege ned og sige, nu er det det her, vi taler om. Ja. Og vi kan lægge den frem og så sige, nu er det det her, vi har fokus på, og så er der lige noget andet, der bliver skubbet i baggrunden. Ja. Det er også struktur. Ja, ja. Og det at give den struktur undervejs i samtalen, det hjælper både mig som coach, men i høj grad også coachee. Ja, ja. Fordi vi har så set, at det har så stor værdi, så har vi blandt andet videreudviklet det til sådan nogle post-it notes, som er de samme som styrkekortene. Ja. Det er bare de samme billeder, men de fungerer som post-it notes. Det ved jeg godt, at ja, ja. De kan klister. Ah, yes. Ja, ja. Og det bruger vi så for eksempel også til nogle øvelser, hvor man skal lave en slags handlingsplan, sådan en styrketaktik kalder jeg det. Ja. Hvor vi så kan tage de her post-it notes og placere dem frem og tilbage og sætte streger og skrive på det, sådan så det ikke kun igen er det abstrakte, som de skal holde fast i tankerne, fordi det er rigtig svært, ja. Når det er sådan et helt apparat og sprog, som styrkerne er. Ja. Men det, at de bliver, det kommer ned på papir, vi kan tegne streger, vi kan gøre noget omkring dem, det giver igen struktur. Ja. Og det gør, at de kan tage, strukturen omkring deres refleksion, den kan de tage med hjem. Ja. Mere end at det bare er i noter. Ja. Ja. Så jeg hjælper dem sådan med at hægte fast i noterne og give dem struktur på den dialog. Ja. Og dialogen, at den minder den om hinanden fra person til person, eller er den forskellig fra person til person? Meget forskellig. Meget forskellig. Altså det er stadigvæk, jeg vil sige, det tror jeg ligesom almindelig coaching vil være. Det kommer an på, hvad det er for nogle styrker, de har, hvilken rolle de er i. Men det er jo det er de samme undersøgende, nogle af de samme undersøgende spørgsmål, men vidt forskellige svar. Ja. Vidt ja. Forskellige måder at se på dem på, grader af følelse af, at man bruger dem eller ej. Nyhedsværdien i det, som så at sige, hvor nyt er det egentlig for coachee at opleve sin kendskab til sine styrker første gang. Ja. Ja. Så hvad er de typiske spørgsmål? Typiske spørgsmål knytter sig meget på de her 4 F'er, som jeg kalder dem. Altså, de første spørgsmål, som går egentlig på at simpelthen bare finde styrkerne. Det vil sige, når de har taget via profilen, så har jeg et par andre øvelser, som de også laver for at sikre os. Er det nu det rigtige billede, vi får ud af den profil? Der er nogle spørgsmål, som på dansk
ikke opleves lige hensigtsmæssigt af dem, jeg i hvert fald har coachet. Ja. Og for at det ikke er det billede, der skal være det eneste, så har jeg en anden øvelse, hvor vi kombinerer kortene. Ja. Og prøver at finde frem til, kunne der være nogle andre styrker blandt de 24, så når du kigger på dem på kort og læser på den bagside teksten og forholder dig til det på en anden måde, du måske vil sige, jamen i stedet, det er måske de her styrker, du oplever, der er endnu mere relevante at kigge på. Ja, ja. Og så stiller jeg sådan nogle undersøgende spørgsmål mere, som egentlig ikke har noget perspektiv i sig, andet end bare at finde frem til, når det er de her styrker, det er de temaer, der er i det. Ja. Men så skal jeg begynde at stille de her forståelsesspørgsmål. Så stiller jeg meget eksempelbaserede spørgsmål, altså hvornår har du brugt det, hvordan opleves det, hvordan fornemmes det, hvordan mærkes det, hvordan tænker du nu i den situation, for at prøve at ramme ind i sådan styrkedefinitionen omkring det, at styrkerne er forbundet med nogle særlige tanker, nogle særlige følelser, nogle særlige handlinger. Ja. Så prøv at identificere dem, sådan så at coachee og selvfølgelig også mig selv bliver klogere på, hvordan kommer den styrke egentlig til udtryk. Ja. Hos lige præcis den person, jeg sidder med. Ja. Så jeg vedkommende også selv kan se, okay, det er jo, når jeg er der, at der sker noget særligt. Så derfor de der tanke, følelser og handlingsord på i refleksionen, det er den type spørgsmål, jeg stiller der. Ja. Når vi så kommer til det næste efter, som det her forme, så er det meget sådan, hvad kunne du forestille dig, perspektiverende spørgsmål, drømmespørgsmål, visionsspørgsmål, målspørgsmål, sådan, plus også, så det er sådan det der perspektiverende tema, eller spørgsmål, som kunne gå på, jamen, hvordan misforstår du måske din styrke i dag? Jeg giver et eksempel. Jeg snakkede med en HR-chef på et tidspunkt, som havde taget styrkeprofilen, og jeg arbejder så lidt med hende med coaching. Og hun siger så, jeg har taget styrkeprofilen, Mads, og jeg er egentlig lidt skuffet over mine styrker. Jeg er jo leder, og jeg har styrken beskedenhed, og det er jeg egentlig lidt skuffet over. Og så siger jeg sådan, nå, altså tænk på, hvor ærgerligt og synd det er, ikke? Og så siger jeg, hvorfor er du skuffet over det? Jamen, jeg oplever ikke, at det er det, der man skal som leder. Altså, det er vigtigt, især i den her kultur, at være sådan frem i skoen leder, og at sådan være tydelig og markant, og er jo i en ledergruppe med en masse, måske også nogle af dem alfahanner, og sådan nogle, der er meget tydelige. Og her er jeg sådan med min beskedenhed, jeg synes egentlig, det er sådan lidt ærgerligt, ikke? Og så siger jeg, men jeg synes, du tager fejl. Og jeg synes, lad os prøve at kigge på, hvornår beskeden kunne være gavnligt som leder. Så spørger jeg sådan, hvornår kunne det egentlig det? Så er hun lidt stille, og så siger hun så, jamen, det kan jeg selvfølgelig godt se nogle gange, når jeg har nogle medarbejdere, som producerer noget, skaber nogle resultater, altså det er jo egentlig dem, der skal have æren for det, og ikke mig. Hvordan gavner det dig, at du så lader dem få æren? Jamen, så vil de jo mere næste gang. Hvordan kunne det være det modsatte, hvis du nu bare tog æren for dig, og ligesom var den her fremme i skoen, og så siger, det er min afdeling, og så videre. Jamen, så vil de måske ikke være så motiveret. Der har du svaret. Og det svar har hun aldrig tænkt over, hvor banalt det jo end lyder sådan i bagklodskabens lys. Ikke? Men det at give hende det perspektiv, det er jo, at hun former sit perspektiv på sin egen styrke i lyset af det, hun laver. Ja. Og det er også den type spørgsmål, jeg stiller. Ja. Ja. Og det sidste spørgsmål, det går så meget på det her med at forankre. Det vil sige, hvad kan vedkommende gøre i dagligdagen? Hvad er det for nogle vaner, man kan bygge op? Jeg tror meget på at bygge sådan nogle styrkevaner op, frem for at have en lang handlingsplan og ting, man skal gøre. Og tror heller ikke så meget på den der med, at du skal bare gøre noget nyt med dine styrker hver eneste dag. Det er simpelthen for åbent. Hvad vil det sige? Ja. Hvis jeg vidste det, så gjorde jeg det jo. Så det at finde de ting og de handlinger, det kan også være nogle gange det. At finde helt små eksempler, som gør, at du kan fastholde en vane om at blive endnu mere kreativ, eller på din kreativitet med et spil, eller din vedholdenhed, eller din retfærdighedssans, eller hvad det nu måtte være. Ja. Så det er sådan forskellige typer spørgsmål, afhængig af hvilken fase vi befinder os i. Ja. Og det strækker sig typisk over flere coaching-samtaler, de fire i fang. Ja. Det er sjældent bare på én samtale. Og når du siger, det strækker sig over flere, altså er der så flere F'erne i én samtale, eller kun ét F ad gangen? Jamen det kommer selvfølgelig lidt an på, hvor personen er henne. Ja. Men den første samtale, hvis du sådan tager en samtale, som er en time til halvanden, måske to, så er første gang, er det udelukkende bare et spørgsmål om at finde styrkerne. Ja. Der når vi ikke meget mere. Ja. Ja. Og anden gang, og måske også tredje gang, bruger vi bare på at forstå dem. Altså simpelthen komme i dybden med hver af dem, som der nu skal sættes fokus på. Ja. Og så nogle gange rører vi da lige lidt, hvad kunne det her udlede sig til? Fordi nogle gange vil coachee også gerne derhen, hvor vi kommer og siger, hvad kan jeg så gøre? Hvad kan jeg gøre nu? Ja. Jeg vil ikke kun forstå, jeg vil også handle med det. Ja. Og så tager vi selvfølgelig hul på det. Ja. Især hvis det er energien her. Ikke? Ja. Og så begynder vi at bevæge os lidt ud i det der form af forankre. Ja. Ja. Så det krydser sådan lidt, men så nogle gange går vi tilbage igen og siger, jamen, hov, tog vi fejl her, kunne det være, der var en anden styrke, der var relevant at kigge på. Ja. Jamen, lad os lige prøve at kigge på den, så bliver vi nødt til at forstå den. Ja. Men inden vi har forståelsen, før går jeg ikke i gang med at forme og forankre. Ja. Og processen med at komme frem til det, jamen, det er sjældent, det tager meget, altså, det kan gøres på meget mindre end 3-4 gange. Ja. Og har et fast antal sessioner, som er aftalt? Nej. Eller? Nej.
Det er meget forskelligt fra alt fra nogle få sessioner. Nogle gange er det også kombineret med, at jeg måske har lavet den der findfase sammen med resten af gruppen i sådan en gruppe coaching tilgang, ja. Og så efterfølgende arbejder med deres forståelse individuelt. Ja. Og i forhold til det her med individuelle grupper, hvad er ellers forskellene på dem eller lighederne? Jamen jeg synes, at lighederne er, at dialogen om styrkerne, og hvad det er for nogle styrker, vi har, og hvad de betyder for os, det synes jeg er meget det samme. Altså, ja. Men derover, hvis vi skal ind i en personlig refleksion over, hvad betyder det her for mig, hvordan forstår jeg dem, det fungerer kun overfladisk i gruppen. Ja. Så fungerer det godt, hvis man skal sige, hvad skal vi som gruppe gøre, for at få vores styrker med at spille i fællesskab. Ja. Men individet mangler stadigvæk sit svar. Ja. Okay. Og derfor det kan jeg ikke få til at, det skal ske i individuelle sammenhæng. Ja. Så hvad angår styrkerne, så er der noget, som fungerer rigtig godt i grupperne, fordi det er også en gensidig inspiration, og det, man reflekterer sammen om, det er også gavnligt. Men den individuelle forståelse, den kommer først, når man arbejder med dem individuelt. Ja, ja. Men jeg har også prøvet nogle af de der andre sådan, tilkoblingsinterventioner, som jeg kalder dem. Altså dem bruger jeg også tit i grupper, hvor gruppen både individuelt skal forholde sig til noget. For eksempel, så man siger, jamen, til næste gang vi er sammen i ledergruppen, og vi skal kigge på, hvordan vi får succes med den her forandringsproces, jamen, så skal I prøve at se jer selv i en situation individuelt om 2 til 3 år, hvor I har beskrevet 3 gange 20 minutter, ja, den bedst mulige udgave af jer selv som leder og ledergruppe 3 år fra nu. Dem skal I fremlægge for hinanden. Ja. Og så drøfter vi dem. Hvad giver det egentlig af styrke, af tro, af drivkraft for at fællesskab at komme derhen? Ja. Og det vil sige, at det er en individuel øvelse, som bliver brændt ind i en gruppesammenhæng. Ja. Det er meget sådan, jeg gør det. Ja. Belært også er igen lidt den her, hvis man bare præsenterer det i gruppen, jamen så er det de meget reflekterede, eller de meget dominerende typer, som dominerer dagsordenen. Ja. Og så sidder der nogen tilbage, som måske siger, jamen, så bidrager man ikke. Mm. Og fordi de så heller ikke har lavet refleksioner, så får de ikke noget ud af gruppeøvelsen. Nej. Så jeg tror meget på den der individuelle forberedelse, inden man skal sidde og reflektere over de her ting. Ja. Og nu kalder du det så tilkoblingsøvelse eller intention. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal have. Ja. For mig, når du siger det på den måde, så lyder det som om, at det er den her styrke-coaching, som er, hvad kan man sige, den dominerende del af din måde at arbejde på, ja. Og så kommer det andet sådan supplerende ind. Det vil jeg også sige, det er. Okay, ja. Det er en styrkebaseret coaching, og coaching og dialog ud fra sådan en appreciative inquiry metode. Ja. Også med, hvor jeg helt strukturelt bruger de 4 D'er fra appreciative inquiry til at bevæge mig igennem processen og forståelse af personen. Ja. Og så nogle gange bruger jeg så de her refleksionsøvelser. Ja. Men jeg så sige, det nogle gange har jeg også for eksempel haft coachet en, det kan være en salgschef for eksempel. Ja. Og hvor jeg coacher salgschef i sin rolle som salgschef eller salgsleder. Og hvor jeg måske ikke nødvendigvis har haft styrker med, men hvor jeg stadigvæk har brugt nogle øvelser eller nogle temaer fra positiv psykologisk coaching. Altså det kunne for eksempel igen være nogle af de her reflektive øvelser, hvor man forholder sig til den bedste udgave af sig selv. Hvad det er for nogle ting, der bringer mig lykke. Hvad det er for nogle ting, der giver mig en følelse af meningsfyldthed. Ja. Også prøve at få dem til at snakke om, forholde sig til, hvad det er for nogle følelser, de har i forskellige situationer. For at virkelig prøve også for nogle af de her... Ja, personer, som ikke nødvendigvis forholder sig til deres følelser, og prøver at få dem gjort mere følelsesmæssigt intelligente ved at gøre dem bevidste om, hvordan har de det egentlig i den given periode? Ja. Yes. Og er der nogle bestemte øvelser, du bruger til nogle bestemte problemstillinger? Jeg bruger næsten altid en øvelse, som handler om, at de skal kigge ind i fremtiden og vurdere en god udgave af den fremtid. Ja. Det kan så være en god udgave for dem selv, i et eller andet perspektiv, eller det kan være en god udgave for deres virksomhed, eller for det projekt, eller det proces, vi er i gang med. Ja. Men sådan en type øvelse bruger jeg næsten altid, fordi at i 99% af de situationer, hvor jeg enten coacher en individ, privat eller erhverv, eller en gruppe, der er der et fremadrettet, forandringsmæssigt ønske, ja. Ja. Som siger, jeg vil gerne være derhen, jeg vil gerne være mere effektiv, jeg vil gerne være mindre stresset, jeg vil gerne have en følelse af mere større velbefindende, jeg vil gerne performe bedre som sælger, jeg vil gerne være en bedre salgsleder, jeg vil gerne skabe bedre resultater gennem mine mennesker. Der er sådan en bedre gerne ønske, der skal komme noget mere. Ja. Og derfor får dem til at komme ind i den situation, visualisere den, prøv at gøre den så stærk som muligt, tale om den, få den bragt i spil, prøv at koble den sammen med, hvordan vil det være, hvordan vil de have det derhenne.
Det gør jeg næsten altid. Ja. Hvad bruger du ellers i forskellige situationer? I andre situationer så bruger jeg også næsten altid det, og det kommer også meget af den AI-tilgangen. Det er også prøve at undersøge, hvornår det er gået godt. Ja. Hvad er det for nogle eksempler, der er fra tidligere tider, hvor det er, at de har identificeret, hvad har virket? Ja. Og prøve at finde succesformler i små handlinger, små væremåder at agere ind, altså den måde, de har ageret på. Sådan at sige, hvad gjorde du her? Ja. Og det er kun et spørgsmål, hvad gjorde du? Hvad tænkte du også? Hvordan havde du den her situation? Vi har prøvet at få den her sådan tanke mere effektiv del ind på os, og så få den handlingsmæssige del, og få dem til at identificere det. Ja. Så jeg laver næsten også altid sådan nogle reflektive øvelser, altså for at prøve at finde, når hvis det lykkes her, så kan det nok også lykkes her, måske med et lille twist. Ja. Ja. Og så gør jeg også mange gange det undervejs, at jeg beder dem om på en eller anden måde at skrive noget ned undervejs om, hvad det er for nogle processer, de har. Det kan være en eller anden form for dagbog, sådan noget, eller three good things, eller afarter af det, altså hvor de prøver sådan, hvad går godt, hvad har været gode ting. Prøv hvis du, altså hvad er det, hvis du skal blive en bedre leder, og du gerne vil prøve at finde bedre ting i din menneske, jamen, så skriv de ting ned på altså sådan, men der selv om de ting, der fungerer godt. Ja, ja. Og er der noget, fordi jeg har tidligere hørt en, der efterspurgte, at han kunne godt tænke sig, at hvis han havde den her problemstilling, så kunne han gøre det her. Hvis han havde den her problemstilling, så kunne han gøre det her. Har du sådan en tommelfingerregler for, hvornår du bruger hvilke interventioner eller øvelser? Eller? Ikke sådan problembaseret. Fordi man kan sige, i næsten alle forbedringsønsker ligger der et latent problem. Ja. Et problem af, det er ikke så, det er oplevet som et stærkt problem, men der ligger et latent problem af, jeg er der jo ikke endnu. Og det kan jeg jo enten se som et problem, der er noget, jeg ikke har gjort endnu, som jeg bør gøre. Eller jeg kan også se det sådan, okay, hvad skal jeg egentlig gøre for at komme derhen? Ja. Men uanset hvordan vi vender og drejer, så skal man jo bevæge sig derhen. Og det vil sige, nogle af de handlinger, der skal til, jamen der skal gøres noget, og jeg skal tænke på en bestemt måde. Og derfor sådan, i næsten alle problemstillinger laver jeg den der, lad os kigge ind i fremtiden, og lad os kigge tilbage i fortiden på hvad der fungerede godt. Ja. I næsten samtlige problemstillinger, dem jeg coacher med. Okay, ja, ja. Det er næsten ja, sikkert. Ja. Noget jeg også gør, det er sådan en øvelse, som jeg kalder for ringe i vandet. Og det er især for at prøve at få skabt meningsfyldhed i tilværelsen. Hvor jeg meget prøver at koble for eksempel Seligmans umiddelbare tanker om de tre niveauer af lykke, og så selvfølgelig med en fjerde noget fællesskab, men i hvert fald sige noget nydelse, engagement og noget meningsfyldhed. Ja. Så tror jeg også rigtig meget på at finde de her ting, der gør tilværelsen eller processen, som de nu skal bevæge sig igennem, meningsfyldt. Ja. Det er også en øvelse, der kalder for ringe i vandet, siger, inde i kernen, hvad er det så du gør? Hvad er det for en handling, du udfører? Som jo kan være meget operationel. Prøv at skrive det ned. Jamen, ligesom sådan, man kan sige, så kommer næste ring. Hvad afleder det egentlig, at du laver det? Hvad afleder det for dig selv? Hvad afleder det for dine nærmeste? Hvad afleder det for de mennesker, du påvirker eller er sammen med? Når du så har skabt det hos dem, hvad afleder det så? Ja. Og så nogle gange kigger vi på de her iterationer af en lille handling, som de gør, og hvad det egentlig kan betyde for andre mennesker. Ja. Og prøve at tænke dem ud i sådan en positiv årsagsanalyse, ja, ja. Eller effektanalyse. Sådan en øvelse laver jeg også rigtig tit. Ja. Især hvis jeg kan mærke, at den følelse ikke er der, eller den tilstand ikke er der. Ja. Så jeg vil sige sådan, det er meget baseret på, altså de fleste af dem, jeg coacher, de har ikke brugt ret meget tid på at visualisere og prøve at bringe sig selv i fremtiden. De har ikke brugt ret meget tid på at analysere deres succeser. De har ikke brugt ret meget tid på at definere, hvad det er, der gør tingene meningsfulde for dem i dagligdagen. Og derfor oplever jeg næsten det nødvendigt hver eneste gang. Ja. Ja. Og selvom coachen må sige, at jeg har egentlig prøvet at tænke over det, så er min oplevelse af, at de kan gavne af at tænke det igennem en gang til. Ja, ja. Yes. Og i forhold til, at du brugte ordet drøfte tidligere, du har også brugt nogle andre ord. Altså, hvor meget deler du din viden med de personer, du arbejder med? Meget. Er på mange forskellige måder. Jeg blogger selv om emnet, så, ja. Og prøver at lægge så meget af det, jeg ved, ud som muligt i tanker og metoder. Ja. Jeg tror rigtig meget på, at hvis jeg deler noget, så får jeg også nogle andre refleksioner igen, ligesom sidder her sammen med dig nu. Ja, ja. Jeg deler det meget med mine kollegaer, som jeg arbejder sæt sammen med, nogle af de samarbejdspartnere, jeg har. Der okay, hvad er det, jeg ved noget om, som jeg måske kan bidrage med. Jeg arbejder i øjeblikket sammen med en certificeret uddannet hypnotisør, som bruger det hypnose og i mentaltræning af idrætsfolk. Jeg er ved at lære ham en masse om styrker og nogle af de her positive psykologiting, han er ved at lære mig at kunne lave hypnose, fordi det vil jeg gerne bringe ind i nogle af de her ting her, og så for at få den her mere effektive del med ind i coachingen.
Så sådan på den måde, så vidensdeler jeg rigtig meget. Deltager også i konferencer og kongresser for at prøve at formidle nogle af de ting, jeg selv har udviklet mig frem til. Som værktøjer og øvelser og viden, som jeg gerne vil dele videre. Og hvordan gør du det med kunderne? Videndeler du med dem også? Det gør jeg også, ja, fordi en del af det, jeg laver, som jeg nævnte i introduktion, det er jo også at videreuddanne folk i virksomhederne til selv at kunne gøre nogle af de her ting. Ja. Jeg tror meget på, at de værktøjer, som vi har og har nu, jamen, der skal nok være nye og smartere udgaver af dem om et par år. Så sådan, det handler om at få så meget ud af det som muligt, altså få så meget ud som muligt. Ja. Så derfor virkelig også at tro på den der med videreudvikling af dem. Ja. Og det er jo selvfølgelig nogle gange, når jeg så som konsulent og rådgiver, så tager jeg nogle gange penge for at lave den videndele. Ja, ja. Og andre gange, så sker den jo som et led af den dialog, jeg har med nogle potentielle samarbejdspartnere. Ja. Har en kunde, hvor jeg har coachet 40 personer i videreuddannelse med styrkebaseret coaching. Ja. Og den gruppe, det har jeg fået betaling for, men den gruppe mødes jo så med 3 gange om året. Ja. For at simpelthen bare lave videndeling omkring, hvordan bruger de det, hvordan bruger jeg det. Ja. Og det får jeg ikke noget for. Nej, nej. Bruger du det i sessionerne? Altså det at dele viden? Ja. Fortæller du om noget, altså når du præsenterer en øvelse? Eller? På den måde videndeling. Ja, i høj grad. Altså jeg tror meget på en... Altså jeg tror meget på sådan en pragmatisk tilgang til coaching. Altså det vil sige, når jeg siger det, så er det fordi... Jeg tror, at jeg som coach, hvis jeg har noget viden, nogle historier, nogle anekdoter, nogle vinkler, nogle eksempler, at det kan være med til at give noget perspektiv. Ja. Hos den, jeg coacher. Velvidende, at det også farver, og det også giver et perspektiv, som jeg måske har doseret mere end dem selv. Ja. Men det tror jeg er nødvendigt, også fordi, at igen havde jeg 100 gange, jeg kunne sidde og coache personen, jamen fint, så var det måske ikke nødvendigt, men det har jeg ikke. Jeg har måske kun 4 gange halvanden time, og de 4 gange halvanden time vil jeg gerne skabe mærkbare resultater. Ja. Det vil sige, en gang imellem, så kan det være nødvendigt at give personen noget doseret viden om, jamen måden, som en anden person har gjort før, og for eksempel det her eksempel, jeg gav dig med hende her HR-chefen, som havde beskedenhed som styrke, og ikke rigtig kunne se det i sin rolle som leder. Det eksempel bruger jeg rigtig tit. Ja. Jeg har en coachee, som synes, at den styrke, de har, de kan ikke rigtig se, den er relevant. Ja. Så bringer jeg næsten altid det eksempel op, fordi det er et rimelig klart eksempel. Ja. Alle synes, at beskedenhed godt kan være relevant for ledere, fordi mange har måske en leder, som kunne lære lidt af det. Ja, ja, ja. Så det er sådan et tema, alle kan svare på. Ja, ja. Og så synes de, så giver det mening for dem. Ja. Så hvis det er at dele viden, så deler jeg rigtig meget viden. Altså viden for andre eksempler, andre cases. Også nogle gange noget teoretisk viden, hvis det er en person, der efterspørger det. Ja. Det kan også være noget viden om, jamen ved du hvad, hvis du læser, nu snakker vi om følelser og det her positivitetsratio, hvis jeg bringer noget, sådan noget Barbara Fredrickson og noget Broaden and Build ind i sammenhæng også. Ja. Så vil jeg også måske der fortælle lidt om den struktur og har prøvet at visualisere det i en model, som forklarer det. Ja. Så vil jeg også tegne det op for kunden, personen, for at prøve at se her, det her kunne være en forklaring på, hvordan man måske kunne se det arbejde, og det du måske skal kigge lidt på, vi skal arbejde med sammen om, hvad er det for nogle effekter og konsekvenser, der er af forskellige følelsesmæssige tilstande. Ja. Ja. Og så fortæller jeg det, simpelthen, du kan læse mere om det her i en bog, der hedder Positivitet, og prøv at læse det. Ja, ja. Når du fortæller sådan om dit arbejde, så lyder det for mig som om, at du er meget fleksibel i din metode. Meget. Hvad er din overvejelse omkring det? Jamen, om det er noget, som... Altså, jeg vil sige, at jeg har reflekteret og forholdt mig meget til det. Men det kommer... Jeg tror, det kommer af mindre et bevidst valg og mere af, hvem jeg er som person. Ja. Jeg er rimelig stolt over, at jeg har en rimelig god forståelse for mange forskellige temaer inden for psykologi, for eksempel. Så jeg bruger også noget narrativ, for eksempel. Ja. Og jeg synes også, at nogle af de øvelser, når man for eksempel beskriver sig selv best possible self ude i fremtiden, så er der masser af narrativ i det. Ja. Der bliver bygget masser af metaforer og eksempler ind i det. Det vil narrativ psykologi sige, om det er narrativ psykologi, positiv psykologi siger, det er positiv psykologi, jamen, jeg synes jo, det er lidt af det hele. Ja. Og så er der ingen grund til at blive sådan teorirytter på det. Mm. Og det vil sige, så bruger jeg lidt det og lidt det. Jeg har også noget fra managementlitteratur, hvor jeg bruger scenarieplanlægning, som man jo typisk bruger på virksomhedsfonden på makroniveau. Ja. Det bruger jeg også noget på individniveau. Ja. Og tager sådan en teori ned. Fordi jeg har stiftet bekendtskab med mange af de her ting, og fordi øvelserne og interventionerne let kan forklares ud fra sammenhæng, så siger man, nu synes jeg, det giver mening at bruge den her øvelse. Ja. Så lægger jeg op til at bruge den. Ja. Nu synes jeg, det giver mening at lave den her øvelse, så lægger jeg op til at bruge den. Ja. Og derfor synes jeg, det er rigtig vigtigt at være fleksibel, fordi positiv psykologi og de ting, der udspringer af det, har jo ikke svaret på alt. Og for eksempel, hvis jeg sidder med en klient,
som har svært ved, som føler, at den verden, man er en del af, føles lidt overrumplende. Jeg føler mig lidt ude af kontrol. Jeg kan ikke rigtig bestemme over min tilværelse. Som mange står i. Nå, men hvad kan jeg så gøre, for eksempel? Jeg kan selvfølgelig, der er nogle forskellige temaer, jeg kan tage fat i, omkring robusthed og det at kunne mestre det selv, og prøve, hvordan forklarer jeg verden, at den ikke behøver at ses nødvendigvis så forfærdelig, og sådan så, at det, jeg måske synes var uoverkommeligt, det føles knap så uoverkommeligt. Så kan man arbejde med robustheden, det gør jeg også meget. Ja. Men nu skal vedkommende bevæge sig ud af, altså fremad i en eller anden perspektiv, at vedkommende gerne vil kunne noget andet, gøre noget andet, have det bedre. Så laver jeg en øvelse, hvor at jeg bruger det her strukturen for noget, der hedder scenario planning, hvor man igennem en struktureret øvelse prøver at komme frem til fire forskellige scenarier, som er meget sandsynlige for den her person at bevæge sig igennem. Ja. Det er jo ikke alle scenarier, der bliver virkelige, men det er, at den person siger, jamen, der er scenarie 1, 2, 3 og 4, jeg har en god dyb forståelse for, hvad der ligger i dem. Nu kan jeg lettere navigere, og jeg kan se, at uanset hvilket af de her scenarier, jeg bevæger mig nedad, så er der brug for mig. Ja. Jeg har en relevans. Min styrke kan være i spil. De ting, jeg kan, de ting, jeg står for, det, jeg har kunnet før, kan komme i spil. Ja. Så kobler jeg noget fra. Og det er jo management-litteratur, som selvfølgelig også godt kan forklares ud fra nogle andre psykologiske mekanismer. Ikke? Ja. Men på den måde synes jeg, det er rigtig vigtigt at være fleksibel. Ja, ja. Og nu har du lavet de her kort osv. Er der andre ting, som du har udviklet eller lavet om på nogle af de eksisterende interventioner eller modeller eller et eller andet? Ja, altså, jeg synes... Ja, der er flere. Den her best possible self har jeg lavet i nogle målrettede afskygninger, hvis man kan sige det sådan. Altså det vil sige, prøve at kigge lidt ned på, du kan se på best possible self generelt, og se den bedste udgave af dig selv, når du bruger den her ene styrke, eller den bedste udgave af dig selv som leder, eller du har et fremtidigt perspektiv, der handler om det her. Prøv at se på den bedst mulige selv, hvor at det er lige præcis det her, der er lykkes. Ja. Så sådan ligesom at indsnævre den til det tema, der nu er relevant. Okay, ja. Ja. Og er i fokus. Og hvordan gør du det? Er det på skrift, du gør det, eller mundtligt? Jeg skriver det næsten. Altså, når jeg giver coachee en decideret øvelse, som kræver mere end bare et svar på i samtalen, så skriver jeg det næsten altid ned, eller beder coachee om selv at skrive det ned. Ja. Sådan så, at vi er enige om, at det er det her, som er udgangspunktet for dine refleksioner. Ja. Sådan så vi har det nogenlunde, det her afsæt, ikke? Ja. Så på den måde, så er det en øvelse, som jeg i hvert fald har taget og twistet lidt, hvis man kan sige det sådan. Ja. Jeg synes også, jeg har også for eksempel en anden øvelse, det kan jo også være at kigge på sådan på reflektivt, hvad der er gået godt, og prøve at gøre det målrettet og undersøge det i forskellige perspektiver. Ikke? Tre gode ting har jeg også brugt, sådan at sige, hvad er det for nogle enkelte ting lige her og nu, på det her område, som du er særlig taknemmelig for ligesom at sige, okay, det behøver ikke at være alle de ting, du er taknemmelig for generelt, men meget måske lige på det her område, hvor at der er nogle problemstillinger i øjeblikket, så prøver at indsnævre dem på det, ikke? Ja. Og så også nogle situationer, hvor de kan bringe, altså hvor jeg prøver at finde frem til, hvad er det for nogle triggers, der udløser positive følelser i dem, og hvordan kan de finde de triggers i forskellige ting, altså de knapper, der udløser det. Ja. Prøv at identificere dem med dem, og det kan også godt være kontekstafhængigt. Ja. Hvor jeg virkelig får sige, den her intervention, for at ramme den kontekst, vi nu er i, en kontekst, som kunne være et mål, eller et job, eller en rolle, som man ønsker at være i, så tilpasser jeg den på stedet oftest til den kontekst, som personen nu er i. Ja, ja. Så er der noget om virksomme faktorer. Ja. Udover de her ting, vi har talt om, er der nogle ting, du ellers gør for at få coaching til at virke? Altså jeg synes, måske bare lige for, at det bliver måske en gentagelse, men det er virkelig den der eksternalisering. Ja. Det er virkelig noget, jeg kan se. Altså hvis jeg skulle coache en i noget, som ikke handlede om styrker, hvor vi har de der styrke værktøjer, så vil jeg stadigvæk forsøge at skabe noget, der eksternaliserer dialogen væk fra, at det ikke kun handler om dialog, til vi har noget liggende nede foran os. Ja. Fordi det er virkelig effektivt. Ja, ja. Det giver virkelig noget struktur for det. Ja. Så det synes jeg virkelig er en virksom faktor. Ja, ja. Jeg synes også, at en virksom faktor, det er, at det er evidensbaseret. Ja. Og om det er min egen selvfølelse, eller om det er også et coachees selvfølelse, det ved jeg faktisk ikke. Altså, jeg har aldrig rigtig spurgt dem. Hvad nu, hvis jeg ikke havde forskningen bag det? Og sådan, hvad ville du så have sagt? Altså, det spørger man bare ikke sit coachee om. Jeg ved ikke, om det nu er i sin egen eksistentielle tilgang til det. Men jeg tror sådan, det er evidensbaseret. Det er, at jeg ved, at der er andre, som har brugt det i en eller anden afskygning,
Og endda, der er også måske endda lavet videnskabelig research på det. Det, kan man, det har så forskellig kredibilitet selvfølgelig. Men det synes jeg gør, at når jeg giver øvelsen, så kan jeg gøre det med en vis form for sikkerhed. Ja. Og en følelse af positiv autoritet. Altså, og det gør, tror jeg, at coachee tager bedre imod det. Altså der, ja. Plus også, hvis der er indvendinger. Altså hvis nu kommer indvendinger mod at lave en øvelse. Ja. Jamen så kan jeg kvæg øvelse, det er for eksempel best possible self, jeg har beskrevet i en masse videnskabelige journals, så kan jeg via det, at jeg har læst mange af dem, også den kritik, der har været af dem, så kan jeg også perspektivere, hvorfor det er, jeg nu ønsker at gøre det, og hvorfor det er, at det ikke altid vil være en fordel. Ja. Så jeg kan sådan deltage nuanceret i den dialog ud fra en måske mere objektiv dialog, andet end, jeg synes det er godt, fordi så vil du få en god oplevelse af den. Ja, eller, ja. Men jeg siger sådan, vil du være, hvis man kigger på, at nogle andre har gjort, og de har faktisk haft den effekt ud af det, og det har vist sig igen. Det er ikke altid, det vil virke, fordi der er også nogen, der siger, det ikke gør, ikke? Men det giver mig, det synes jeg også gør det virksomt, fordi det giver kredibilitet til både til mig som coach, men det er ikke kun mig som coach, fordi den stoler jeg nok på, jeg nok skal få, når jeg først sidder der, men det er til det, de skal gøre. Ja. Problemet er, hvis forandringsprocessen kun sker, når jeg sidder og snakker med dem, ja. Og den ikke også sker i de refleksioner, de laver mellem. Ja. Fordi de ikke rigtig, den der øvelse, den er sgu da lidt fjollet, ikke? Og hvad er der lige i den? Så gør de den jo ikke. Mm. Så rykker de ikke nok. Ja. Så det evidensbaseret synes jeg virkelig også er vigtigt, at det har været det, ikke? Og så ligger der også sådan en tanke, som jeg synes også er relevant, det er, at for eksempel tage nogle af de her interventioner. Nu bruger vi bare best possible self igen. Det kan lyde som om, det kun er den, man bruger, ikke? Men det er bare, nu har jeg nævnt den nogle gange. Men den bruger du måske også. Og den ser også nogle coaches i England og bruger, og i USA og bruger. Den ser også mennesker bruger over hele verden. Det vil sige, bare en erfaringsmæssigt, så kan man google den. Og så kan man få masser af gode eksempler. Gode idéer, gode måder at bruge den på, dårlige måder at bruge den på, gode oplevelser, dårlige oplevelser. Og det er jo en fantastisk videndeling. Det kan jeg jo ikke få på mine andre typer spørgsmål eller refleksioner, men jeg kan få det på øvelsen. Lidt ligesom hvis det var en pille, eller en CD, jeg havde downloadet, eller en eller anden musik, en eller anden ting, en rejse, et hotel. Så man siger, hvad er dine erfaringer, hvad er dine reviews af den her? Ja. Og det kan give mig sådan en, okay, der er noget, jeg skal tænke over her, eller være bevidst om, at det var sgu en smart måde at bruge den på, så kan jeg lige lave et twist, som gør det relevant. Ja. Det her, det er sådan, har sådan den der grad af sådan ensartethed, ja. I en eller anden udstrækning. Ja. Det er rigtig, rigtig stærkt, synes jeg. Det gør det mere virksomt, fordi det betyder så også, at jeg kan bringe relativt let bringe en eller anden coach i det land erfaringer ind i min praksis i Danmark, ja. Uden at jeg på at rejse derud og bruge dage på at snakke med vedkommende, ja. Som man måske ville skulle have gjort, hvis vi skulle være coaches, der sparede sammen. Ja. Ja. Det synes jeg også gør det rigtig virksomt. Ja. Så synes jeg også noget af det, der gør det virksomt, og så måske også handler lidt om den her eksternalisering, men det kommer an på, hvordan den foregår. Men det, at der er billeder på, det gør jo også, at man appellerer til andre dele af hjernen. Ja. Altså, du får noget mere højere hjernehalvdel med ind i. Du begynder at skabe andre typer metaforer og historier, end hvis det kun er måske mere lineær venstre hjernehalvdelsorienteret. Og det at få aktiveret flere centre i hjernen, det kan jeg se også har en meget stor værdi. Ja. Fordi der kommer en større refleksion, der kommer en større grad af, jeg mener i hvert fald, at coachee husker tingene bedre, og synes jo, det kan jo også, sådan igen evidensbaseret sige, jamen, i læringsprocesser, hvor man får aktiveret flere dele, flere centre i hjernen, flere forskellige intelligenser, hvis man tror på det, eller i hvert fald bare forskellige typer af de to dele af hjernen, så skaber så større læring, skaber større refleksion og større, kan man sige, opsugen af det, der bliver i dialog. Og det er jo rigtig, rigtig vigtigt, fordi coachee kan mange gange jo ikke huske de ting, der kommer ud af samtalerne. Så på den her måde, så kan man få det aktiveret mere, ikke? Og det at bruge den, kan man sige, nogle af de tiltag, det er også rigtig stærkt at gøre i en-til-en coaching, faktisk. Ja, ja. Så det prøver jeg også på. Ja. Så en lille øvelse med styrkekortene, som jeg også bare har fundet ud af, det er, at på et tidspunkt til at starte med, så snakker vi kun om de fem øverste styrker, som udkommer af VIA-profilen. Ja. Men for at verificere det, så kigger vi på alle 24 styrker og prøver at nominere. I stedet for at kigge på topstyrker, så arbejder vi med fokusstyrker. Ja. Det synes jeg giver mere mening, fordi så kan det være nogle af de øverste styrker, det kan også være nogle af dem, der ligger længst nede i prioriteringen. Så gør vi det, at vi simpelthen lægger alle 24 stykker ud på et bord, så beder jeg coachee om at stå op. Ja. Og så står jeg ved siden af coachee. Så frem for, at det er sådan på den ene side af bordet, eller den anden side af bordet, eller på stolen overfor, så prøver vi at rejse os op. Simpelthen også for at få en anden fysiologi ind i det. Ja. Og fordi det er visuelt,
Og der er jo kors, så ligger de jo sådan, så kan man se dem lidt mere i helikoptersyn opfra, ja, end forfra. Ja. Og det betyder, at perspektivet bliver lige pludselig noget lidt mere anderledes. Og sådan nogle ting, uden igen at vide, at man har det reelt en effekt eller ej, men igen, der er masser af research, der underbygger et variationen i undervisningen. Og selvom det jo ikke er undervisningen, når jeg coacher, så er det jo stadigvæk læring. Ja. Altså, så det at prøve nogle alternative metoder, dels for at variere metoden for mig selv, men også for sådan, hvad får jeg fornemmelse her? Ja. Det er sådan nogle ting, jeg gør. Det her med kortene at stå op, det, ja, viser sig faktisk, at siger coaches også, at de synes faktisk er rigtig rart. Ja, ja. Så sker der noget, sådan noget nyt og noget andet, og jeg kan se dem bedre, og ja, de interagerer mere med det. Ja, ja. Det tror jeg virkelig er vigtigt, når man begynder at bygge det her eksternaliseret ind, at man også interagerer med det eksternaliseret, ellers er det næsten ligegyldigt. Ja, ja, ja. Så. Er der andre ting, som du gør for at sikre, at det virker, det du laver? Jamen udover selvfølgelig at følge op og kontrollere positivt med en, altså sådan tjekke op på, for de gjorde tingene, så gør jeg også noget som påmindelser, bruger e-mails og sms'er, så skriver til dem, jeg coacher, sådan her, på, hvordan går det med den øvelse, eller fik du lavet den, eller hvad er dine tanker om den, eller prøv lige at sende mig, inden vi skal mødes, hvis vi måske først skal mødes om en måned, prøv bare lige at sende mig en mail med 3 stikord til, ja, tanker, du har haft omkring det, så prøv at minde dem om processen undervejs. Ja. Og så også lige præcis det her med styrkerne, så har jeg også, igen, en ting er, at det er kort, som man sidder og coacher med, men også at udvikle nogle ting, der gør, at når vi, at de kan tage med sig i dagligdagen, så vi har lavet udviklet sådan nogle små firkantede, nogen man kan hænge i sin nøglering, som har de samme billeder fra styrkekortene, ja, ja, som man så kan hænge i sin nøglering, som bare for at visuelt reminde dig om, her har du altså noget, du lige skal tænke videre over. Ja, ja. Eller du skal du huske at reflektere over det her. Ja, ja. Det er en ting, som gør. Og en ting, som vi prøver også at arbejde hen imod, det er igen det, der gør det virksom, det er at kombinere. Altså vi var lidt inde på det tidligere. Det er, det ikke bare er positiv psykologi, så er jeg ligesom positiv psykologi-coach, men der er også noget inden for den narrative, der er også noget inden for den kognitive, som også kunne være relevant at kombinere. Ja. Og nu kan jeg jo så se med det her samarbejde med ham her, hypnosefyren, at der måske også er noget inden for hypnose, der kunne være relevant at bruge. Ja. Han gør det jo i sin coaching af idrætsfolk, og har kæmpe succes med det. Ja. Jamen hvorfor ikke også bruge det i styrker? Med styrker, han bruger hypnose til at coache sin fodboldspiller, professionelle fodboldspiller, til at finde ud af, hvornår er du, kære fodboldspiller, in the zone? Hvornår har du den der følelse, når du er på banen, at tingene bare flyder? Ja. Så det ved man jo, det er fra flowtiv, det er jo kognitivt svært at identificere, fordi du ligesom ikke rigtig var så aware eller opmærksom i situationen. Så det kan være svært at lave sådan en tilbagereflektion. Men det er noget, det hypnosen kan hjælpe med, fordi du kommer, ja, ind i den her mere effektive tilstand. Ja. Så det identificerer han med dem og prøver at beskrive, prøver at lave nogle små handlinger, der gør, at en professionel fodboldspiller, som jo har dyks, han kan bringe sig selv hurtigere ind i the zone ved at gøre nogle bestemte ting, tænke på nogle bestemte ting, komme med nogle bestemte forslag, agere på en bestemt måde, høre noget bestemt musik, nogle triggers, som bringer ham ind i den der zone der. Jamen det er jo ikke ret meget anderledes med styrker. For en fodboldspiller er det bare så konkret, at det er 90 minutter og nogle bestemte handlinger, der udløser det. For os andre, ikke professionelle atleter, er det måske lidt sværere. Men ideen er jo den samme. Ja. Så prøv at bringe sådan et felt ind, ja, i det også, og for eksempel lave nogle simple hypnotiske øvelser, som kan være selvhypnose, som kan være bundet tracks, eller som kan være decideret nogle afslapningsøvelser, ja, hvor man prøver at være i den tilstand, som nu ligger i, at man for eksempel er troværdig som sådan en styrke. Ja. Sådan, så det ikke kun på at være det kognitive for ind i, men også det effektive. Ja. Ja. Så det at gøre det virksomt, det tror jeg virkelig handler om at kunne spille på flere tangenter, uden det sådan skal lyde banalt. Ikke? Men, ja. Apropos troværdig, er der noget særligt, du gør for at virke troværdig i altså fokuspersonernes øjne? Ja, det er det. Det er måske sådan, men eftersom at størsteparten af min rådgivning er virksomhedsbaseret rådgivning, så har jeg i de 10 år, det hænger sammen med også vores virksomhedsprofil, den virksomhed, jeg har været i, og at jeg bruger, vi har jakkesæt på. Og du er jo for en leder, ikke fordi de nødvendigvis altid går i jakkesæt, men der, de skaber en eller anden form for grad for professionalisme, så der er noget uniform. Ja. Det tror jeg faktisk har virket rigtig meget, fordi positiv psykologi som felt, altså, jamen det tiltrækker jo alle. Det tiltrækker jo videnskabsfolk, som du selv er nu, men også praktikere, som har taget en videnskabelig tilgang til det, som du er, som jeg også synes, jeg selv er. Men det tiltrækker også folk, som tror, at positiv psykologi er det samme som positiv tænkning, som næsten tror, det er det samme som The Secret. Og den type tilgang til det, ikke? Og det vil sige, det er sådan, der er sådan lidt et broget billede i det. Og det vil sige, når man kommer ud til en virksomhed, som jo traditionelt set har været mine allerstørste kunder, så har jeg skulle over for en CEO,
kunne retfærdiggøre investeringen af udvikling af ledere i arbejdet med styrker på måske en halv million over med en masse forskellige aktiviteter og medarbejdere. Det har jeg skulle retfærdiggøre. Og hvis jeg udstråler for meget af sådan HR, det her sådan lidt hyggeligt, rart, dejligt, det mere handler mere om at have det godt, så sidder han med i sin verdensbillede og siger, det holder ikke helt. Og det betyder så også, så smitter det jo af på det næste niveau, som er lederne. Ja. Så derfor at tage den der business-tilgang ind i det, ja, det har givet troværdighed. Ja. Ja. I hvert fald over for ledere, ja, som målgruppe. Ja. Det er ikke sikkert, at det har det over for alle, men det har det i hvert fald over for den målgruppe. Ja. Ja. Og det, der også har været troværdigt i den sammenhæng, det har også været at udvikle sådan en return on investment argumentation, også over for den enkelte leder om, hvorfor er det relevant for dig at investere x antal timer i at kunne det her, i forhold til, at du som leder så kan skabe bedre resultater. Fordi det er det, der er for mange af dem er deres fokus. Ikke? Ja. Så selvom motivationen burde være sådan en, det ville da være rart, hvis det var sådan en ægte, inderlig motivation om, at jeg gerne vil have det bedre som menneske og være mere autentisk. Men hvis der også ligger for dem i perioden noget drivkraft i, når man, hvis jeg kan skabe bedre resultater, så får jeg en større stjerne, eller får en større bonus, jamen, så er det også en motivation, der kan lige så godt anerkende, den er der. Og hvornår udlægger du det for dem? Jamen, det gør jeg i flere forskellige sammenhænge. Jeg holder en række inspirationsforedrag, hvor jeg inviterer folk ind gratis til at høre omkring, hvad man kan med styrker. Der bruger jeg den første time på at arbejde, fortælle om sådan en argumentation på, hvorfor. Og en væsentlig del af den argumentation, den er virksomheds- og strategiborgen. Ja. Så gør jeg det også nogle gange, hvis det så er en del af et lederudviklingsforløb, så jeg har måske lederne i en gruppesession, så gør jeg det samme der, som jeg vil gøre på inspirationsmødet. Og sågar nogle gange gør jeg det også undervejs, ved også at stille dem nogle spørgsmål, sådan, men den her øvelse, hvad tror du egentlig, hvis nu du får den værdi ud af det, som vi umiddelbart lægger op til, du får nogle tanker om, hvad kunne det så egentlig medføre for dig? Hvad kunne det egentlig betyde for dig i form af din ledelse? Hvordan tror du egentlig, du vil måske fremstå mere sikker, så jeg stiller måske nogle ledende, mere effektbaserede spørgsmål, ja, for at få dem til at tænke over, hvad kunne være en potentiel værdi ud af det? Ja, ja. Sådan nogle spørgsmål vil jeg også stille for, og igen, at det er virksomt, altså for at motivere dem til at gøre øvelserne også. Ja, ja. Jeg kan ikke bare antage, at fordi vi sidder og snakker om det, og de undrer sig, at det synes jeg lyder spændende, at de så også gør det. Nej. Men hvis jeg kan få motivationsniveauet op ved at få dem til at tænke over de udbytter, der ligger i det, ja, jamen så stiger der sandsynligheden for at udføre det. Ja. Så det er, og som jo ikke er coaching, men som er motivation, ja, ja, det bruger jeg også rigtig meget i øvelserne, ja, for at sikre mig, at det er sandsynligheden for, at de udfører mig større. Ja, ja. Hvad med dit forhold til dem? Er der gør du noget særligt for at have et godt samarbejdsforhold? Altså, jeg ved ikke, om jeg gør noget særligt. Jeg tror, jeg prøver bare at være mig selv. Altså, jeg kan godt lide at være i en blanding af at være professionel, men også at være hyggelig. Ja. Altså, være en god vært. Altså, ja, det tror jeg meget på, at altså, når de kommer til mig og mødes et eller andet, så sådan det der værtskabet, at altså det, og det er virkelig værtskab med hjertet, ikke? Det er ikke bare sådan, at strukturen skal være på plads. Ikke? Det skal også være hyggeligt, hvis det er hyggeligt, der er nødvendigt. Ikke? Man kan være en god vært. Ja. Det kræver, at man ser gæsten. Og jeg mener, at en coach er gæst hos mig, når jeg coacher vedkommende. Ja, ja. Så det at være en god vært, det gør jeg meget ud af. Men jeg har coachet folk, som er rigtig gode venner, og jeg har coachet folk, som jeg overhovedet ikke er venner med. Men jeg kan se, at når jeg kemimæssigt ikke kan med dem, så bliver det også svært for mig at agere i det. Ja. Så har jeg nogle gange stoppet samarbejde. Ja, ja. Men ellers prøver jeg så bare på at skabe en atmosfære, hvor de har det godt, og jeg har det godt. Ja, ja. Og det kommer så nogle gange på, hvad personen er. Ja. Man kan prøve at matche, hvor personen er henne, og prøve at rykke lidt i gang mellem ved at... Ja. Yes. Og hvad hedder det... Altså deres engagement, ud over motivation, er der andre ting, du gør for at sikre deres engagement i forhold til at arbejde hen imod deres mål? Jamen det er for eksempel at produktificere tingene. For eksempel nu med kort. Ja. Og det er at gøre det materiale, de får, lækkert. Ja. Altså sådan så, at når jeg nu prøver at signalere seriøsitet og autoritet, og måske endda har taget det her famøse jakkesæt på, og prøver sådan at få det til at være og virke godt. Hvis jeg så giver dem noget materiale, der ser lidt luset ud, det synes jeg ikke er et godt signal at sende. Altså det er sådan lidt en helstøbte oplevelse. Ja. Og det vil sige, jamen, hvis, og det er noget respons, jeg har fået også fra nogle af coaches, det er, ej, hvor er materialet lækkert. Ja. Og det gør jo, at hvis de skal skrive noget ned i en journal, jamen, i stedet for at købe en journal til en femmer, som falder lidt fra hinanden, så kan man måske godt lige ofre de penge, og så købe en til 80 kroner. Ja. Altså for pokker, det er ikke det, der gør det, hvis man nu har fået 1.500 eller 2.000 i timen for at coache den person. Ja. Så det gør, når materialet er lækkert, der gør, at når de nu skal skrive den her journal, så føles den fed at tage op. Ja. Eller når de skal arbejde med styrkekunden, så er de rare at røre ved. Ja. Eller når de skal skrive noget ned i et skema, at skemaet er pænt.
At der måske er farver på. Altså, de steder, hvor man, hvis man tænker over, hvor lidt man sparer i forhold til, tror jeg, hvad man opnår. Ja. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at æstetik og ting, det har en effekt, det ved vi. Altså, det ved vi jo fra markedsføring og alt det muligt andet. Ja. Så det at tænke æstetikken ind i det her, gør det lækkert. Ja. Det synes jeg er vigtigt og få også respons på. Det er klart, der er nok også nogen, der er ligeglade, og der er nogen, der slet ikke er bevidst om det. Ja. Men ubevidst tror jeg, de fleste mennesker bliver tiltalt af noget, der har en snært af lækkerhed, uden at være hverken, altså sådan, det skal jo ikke være overdrevet eller noget. Ja. Bare sådan, så det i hvert fald ikke er. Det tror jeg også på. Ja. Andre ting, du gør for at holde dem engageret i processen? Jamen påmindelser, jeg tror, det var vi lidt inde på. Ja, ja. Påmindelser undervejs. Hvad gør jeg ellers mere? Det tror jeg måske nok er det. Gør du noget for at gøre det nemmere for dem at forankre det der sidste F? Ja, det gør jeg. Altså blandt andet nogle af de der husketing. Altså nogle af de der, lave sådan nogle små nøglerings. Dem kan du lige se til også. Men sådan nogle små nøglerings-dimser, som de får som sådan en påmindelse. Det at de kan hænge kortene op på deres tavle med noget klæb og de der post-it notes. Det at visuelt, det at bringe, igen, det der er kunsten, som jeg ser det i forankring, at det er at bringe de aftaler, vi laver, eller de huskepunkter, og bringe de huskepunkter med fra coaching-samtalen ud i hverdagen. Ja. Og derfor tror jeg igen, jo mere visuelt det er, jo flere ting, jeg har koblet på af historier, jo flere fysiske ting, der er de der reminder-genstande, jamen jo større er sandsynligheden for, at de begynder at forankre tingene. Ja. Jeg nævnte også tidligere den her måde at lave det her Wordle på, hvor de præcis alle de her ord, de har skrevet på det ind, den her Wordle. Det ved jeg også, at der er nogen, der har hængt op, fordi de synes, at det ser sgu da egentlig godt ud, det er jo, hvem jeg er. Ja, og det er sådan en, det er en fed måde at se 3, 4, 5 sider fuldstændig tilfældigt skrevet tekst på. Og det er rigtig interessant at faktisk gøre det, ikke? Ja. Så det har jeg gjort nogle gange, så det er der sådan igen med at synliggøre det. Ja. Sådan, så de bliver mindet om det, når de går derhjemme i deres hus, eller sidder i deres bil, eller hvad det nu måtte være, ikke? Ja. Det er også nogle steder, hvor jeg prøver at udvikle endnu mere det her med hypnose, og prøve at lave nogle sådan nogle hypnosetracks, man kan tage med sig som sådan med påmindelsen om de ting, vi har snakket om. Ja. Og virkelig prøve at blive skarp på det. Ikke? Så et andet, helt andet koncept, som vi slet ikke snakker om her, men hvor jeg har udviklet, at man bruger Lego-klodser til at bygge modeller af de 24 karakterstyrker. Ja. Så simpelthen, du tager profilen online, så tror jeg stadigvæk på, at man forbereder sig, så mødes man, og det er lavet som en gruppesession. Ja. Altså, jeg har ikke prøvet det individuelt, men det fungerer, jeg tror ikke, det vil fungere sådan, men som gruppe fungerer det super godt. Igennem en række forskellige øvelser og metoder, så klæder man folk på til faktisk at synes, det her med at bygge med Lego-klodser faktisk er både sjovt og nemt, og så siger jeg simpelthen, jamen prøv at vælge en af dine styrker, og så bygge en model af den i Lego, og fortælle om den model til resten af gruppen. Ja. Og når de bygger den model, så skabes der nogle helt fantastiske modeller af metaforer og narrative fortællinger, og deres forståelse af, hvad det vil sige for dem at være den ene eller den anden, eller den tredje styrke, eller den oplevelse, de har. Ja. Den øvelse har jeg også brugt, hvor det ikke har været styrker, det har været hægtet op på, men andre refleksionsøvelser, de skal bringe ind i gruppen. Ja. Og det, der sker med Lego, det er, at det bliver visuelt. Ja. Og det, at det bliver visuelt, det gør, at man kan tage modellerne med sig. Ja. En øvelse, jeg var selv med til øvelsen en gang, da jeg udviklede det, der havde en kollega, en samarbejdspartner. Hun byggede en styrke i mig, som ikke var navngivet på baggrund af styrke, men hun byggede en model, som hvis du kan forestille dig at se den for dig i Lego-klodser, som er sådan ligesom sådan en bue, sådan, ikke en triumf, men sådan en port, ja. Man går ind i, og op på den her port, der hang der så, eller var der en mand, som havde fået sådan en snor på, og den her snor, det symboliserede så mig, og med den her elastik på, som ligesom sådan var en bungee jumper. Så var der en haj nedunder, som ligesom sådan det her farfyldte vand. Og så sagde hun, Mads, det her det er min model til dig. Så gav hun den til mig og sagde, Mads, jeg oplever, du er en mental bungee jumper. Fordi du springer ud i dine idéer, og du kaster dig bare ud i dem sådan, men du er ikke så, du kaster ikke hovedkulds ud i dem, fordi du har stadigvæk livlinen tilbage. Ja. Og så har hun genialt set lavet den der elastik, eller snor lige så langt, så jeg kunne lige komme ned, og hegn, den kunne ikke rigtig. Så du er villig til at gå ned der, hvor du er tæt på at blive bit, men du har alligevel styr på det, så du ikke gør det, fordi der er sikkerhed bag det. Ikke? Og det billede, altså det har fulgt mig. Ja. Det er nu 2 år siden. Det har fulgt mig lige siden. Ja. Og som en rigtig, rigtig god påmindelse af det. Og det er jo sådan et billede, som jeg så gør nogle gange, når jeg står i bruseren og sidder i bilen. Så tænker jeg over det, hvad vil jeg sige egentlig? Og det giver mig en styrke, når jeg har brug for det. Ja. Så meget interessant med at arbejde med det. Ja, det er sådan. Hvad siger fokuspersonerne ellers, altså de har gavn af, ud over de ting, du allerede har nævnt? De siger flere ting.
og det kommer lidt an på, hvad det er for nogle ting, vi laver. Hvis man bare lige undlader den her Lego-delen med styrkesiden, så siger de, at dem, hvor jeg får mulighed for at få fat i alle de her 4F, de siger, wow, det er nogle ting, jeg kan tænke over. Det giver mig nogle perspektiver for min tilværelse. Jeg har noget, der følger mig nu. Nogle af de refleksioner, de har lavet, det gør, at de kan se, at de får mere styrke. Ikke? Og det er ikke kun de 4, men de får mere robusthed, styrke, drivkraft til at realisere de mål, de har sat op. Det giver dem sådan den der indre gnist, som gør, at de kan holde sig selv kørende. Det er det, som jeg startede ud med at sige. Det er ikke kun et spørgsmål om, at jeg har en interessant mål at gå efter. Jeg har på en eller anden måde sådan en, jeg bruger også nogle gange sådan et billede af en sådan indre vindmølle. Sådan en bæredygtig energi. Ja. Altså den der eksterne energi, det er benzin. Jeg skal hele tiden forny den ved at tænke på, hvad jeg får ud af det. Men den indre energi, det er den, der gerne bare skulle være der hele tiden. Det er sådan, ligesom sådan en indre vindmøllepark. Ja. Og den skulle vi gerne have sat noget gang i. Og det er sådan lidt det, de vender tilbage til. Ja. Jeg har to helt konkrete eksempler. Det kan du jo se, hvis du vil. VEA-instituttet derovre, de har sat en freelance forfatter til at beskrive en række practitioners, hvordan de arbejder med redskabet, og to, de mennesker, de har arbejdet med, prøver de at beskrive sådan nogle anekdotehistorier om, hvad har du egentlig fået ud af det. Der har hende her Mary interviewet mig omkring det her Lego- og styrkekoncept, og har interviewet to af dem, jeg har arbejdet med. Ja. De interviews har hun så skrevet ud i sådan en prosaformat. Hun beskrevet sådan en prosaformat, og der er sådan to forskellige ting. Den ene, han siger, at han oplevede med styrkerne, og det han blev bevidst om den, nogle ting, som han egentlig ikke rigtig, altså som forklarede ham, hvorfor han nogle gange gjorde, som han gjorde, og som så gav ham endnu mere lyst til at gøre det. Ja. Og han skrev så selv, der er et helt konkret eksempel nævnt, hvor han fortæller om, at han i en forhandling med en samarbejdspartner, hvor de havde en masse penge i klemme, virkelig brugt sin vedholdenhed til at blive ved med at finde ud af, hvordan kunne det den her virksomhed, som han nu repræsenterede, virkelig komme ud af det her med som succesrig på det. Og han blev ved, og han blev ved, og han blev ved, og så til sidst så fandt han faktisk det her. Og mens han gjorde det, så tænkte han meget over sin styrke om at være vedholdende. Og så han synes jo, det var fedt at prøve at finde den her. Og så fandt han punktet, og så reddede han virksomheden for 50.000 kroner. Ja. Så et ret konkret eksempel, ikke? Ja. Og ham den anden, jamen han fortæller om, hvordan at bevidstheden om sin styrke og de andre øvelser, vi har lavet for ham til at reflektere om sig selv, det har gjort, at han nu som leder skal ud og overbevise nogle medarbejdere i nogle butikker om at agere på en bestemt måde, så kommer han med en større grad af sikker ro. Ja. Altså den her sikkerhed hviler i sig selv. Troen på, at hans evne til at have styrke om at have optimisme og håb, og hans positive billede af, hvor fremtiden går hen, både det, han har skrevet sammen med mig, og det, han har reflekteret selv, det gør, at det smitter derude. Ikke? Ja. Så det er sådan nogle ting, de siger. Ja. Ja. Dem, der bygger i Lego, de siger, hold fast, men jeg har ikke troet, at jeg kunne have så mange tanker om det her område på så kort tid. Mm. Og det er blandt andet en af de ting, det gør. Altså ja. Sådan, ja. Hvad siger folk ellers? Så siger de også for eksempel noget af det her med materialet. De synes, materialet er lækre. Altså det kan det, der er nogen, der reflekterer over, de fleste siger jo ikke noget, men der er nogen, der siger, at de synes, det er rart, at materialet, at det ser godt ud, det er lækkert at arbejde med. Ja. Det siger de. Og altså, jamen jeg tror, det er sådan, tror jeg, det er de. Er der nogle bestemte øvelser, eller test, eller et eller andet, som de får mere ud af? Altså, de fremhæver mere end andet? Eller det er lige meget det de hele? De fremhæver oftest de øvelser netop, hvor der er noget eksternt. Altså, ja. Det er det, der har givet mig blod på tanden til at lære mere. Ja. Det er der, hvor der er den der eksternalisering og noget objektorienteret i den dialog, vi ellers har. Det er dem, de reflekterer, og de siger, ej, jeg synes fandme, det var godt med de der kort, der masser, eller... Ja. Jeg synes virkelig også, det var godt, at vi prøvede at lave en øvelse med posten, om vi ligesom kunne skrive ting op omkring den, ikke? Eller, det er sjældent, de siger, at jeg synes, de der 20 minutter midtvejs i samtalen, hvor du stiller de der tre spørgsmål, de var særlig gode. Det kan man jo ikke, fordi man tænker jo ikke over dem på den måde. Det kan godt være, at man siger, okay, de har en fornemmelse af, at den dialog var god, men de nævner det ikke på samme måde. Men her, der er ligesom sådan, det er det, de husker. Ja, ja. Det er tit de ting, de nævner, synes jeg, hvor jeg også nogle gange jo har coaching-samtaler, hvor vi overhovedet ikke har sådan nogle ting med, men hvor vi bare sidder og taler. Ja. Der er det ikke på samme måde. Nej. Og hvad siger de så? Jamen, så siger de ikke altid noget. Så siger de bare, at det har været spændende og udbytterigt, inspirerende, og flytter sig også mange gange, og kommer også tilbage flere og flere gange, ikke? Og siger, at det har været udbytterigt. Ja, ja. Men de kan de sætter mere finger på effekten, de har fået, end på processen med at komme derhen. Ja. Så det var virkelig en god snak i dag. Jeg synes virkelig, jeg fik nogle aha-oplæg eller nogle øjenåbnere.
Det er typisk sådan nogle ting, de siger. Ja. Det kan jeg også godt skabe ved hjælp af spørgsmålene. Ja. Men jeg synes, de kommer med flere ja. Kortene. Ja. Eller ja. Andre produkter. Og det der med at flytte sig, hvordan kan du konstatere, at en person har flyttet sig? Jamen, jeg synes, der er to måder. Der er et, at deres perspektiv har ændret sig. For eksempel hende her, jeg nævner HR-chefen. Hvis hun bare en gang kan sige, okay, jeg kan godt se, hvad du mener omkring det der, min besked er måske faktisk ikke så tosset, så er der i hvert fald et skridt. Ja. Hvis hun så siger det igen noget tid efter, og fastholder perspektivet, så er det en skridt to, og hvis hun også begynder at ændre adfærd på det, ja. Så, ja. Så er det jo så reelt forankret, ikke? Ja. Synes jeg i hvert fald. Ja. Så det er sådan, det er et, hvad de siger med det samme, hvilken fornemmelse de kommer tilbage og udtrykker, hvordan det er over tid, den fornemmelse, og om de ændrer adfærd. Ja, ja. Og hvordan kan du konstatere, om de ændrer adfærd? Jamen det kan jeg, hvis jeg måske mødes med dem igen. Okay. Altså ellers ved jeg det ikke. Nej, okay. Altså de forløb, jeg synes, der har fungeret bedst coachingmæssigt, det er der, hvor vi har haft en periode, så hvor vi har været sammen, og så en lang periode, hvor vi ikke har, så en periode igen. Ja, ja. Altså det er der, hvor at det synes jeg, at så giver det tid til nogle refleksioner undervejs, og en langsigtig udvikling, og så også muligheden for, at jeg kan se, og de kan se, at det faktisk virker, og så, ja. Jeg kan så på en eller anden måde komme tilbage til noget igen. Hvor langt går der typisk, når I mødes? Altså... Jamen, i starten går der typisk et sted mellem 3 og 5 uger ja. Mellem hver seance. Ja. Lidt afhængig af, hvad problemstillingen er. Nogle enkelte gange, så har det været med 14 dages mellemrum. Ja. Men mellem 3 og 5 uger, ja. Det plejer jeg sådan at sætte som interval. Og sidenhen? Jamen, så kan der gå en 4-5 måneder, og så måske et par gange igen, hvor der lige går en 3-5 uger igen. Okay, ja. Ja. Igen afhængig af, hvor kompleks problemstillingen er. Jeg har også en leder, ham har jeg coachet nu et år. Ja. Vi mødte sådan, så kunne vi ikke lige finde datoen til det, så gik der lidt længere tid. Men det er også sådan, coaching har også en forskellige definitioner. Noget af det er coaching, noget af det er mentoring, noget af det er inspiration. Han vil gerne med sine medarbejdere prøve at lave et afdelingsmøde, hvor de snakker om styrker. Det, han har så været igennem nogle af de ting jo. Jamen fint, så næste gang, så skal vi i stedet for bare bruge 1,5 time på coaching på nogle ting, så fortæller ham også, hvad han kan gøre. Så får han nogle øvelser. Det er jo ikke coaching. Det er jo mere undervisning. Ja, ja, ja. Men der er også noget coaching i det alligevel. Ikke? Så, det, ja, ja. Så det er sådan den type. Det er der, hvor jeg kombinerer min konsulentdel med min coachingdel. Ja. Det er, at jeg jo har ideen om at give råd for min konsulentdel, ja. Og jeg har værktøjet til at skabe perspektiver i form af spørgsmål i min coachingdel, og dem kobler jeg sammen. Ja. I forhold til din egen udvikling som positiv psykologisk coach, hvad gør du der? Jamen, min egen udvikling har testet de første mange år, var det praktisk udvikling, simpelthen bare ved at blive eksponeret ned i at gøre det. Ja. Så tog jeg så den her master, som var virkelig en løftestang rent udviklingsmæssigt. Så i forlængelse af det, så læser jeg rigtig mange bøger, altså... Ja. Jeg er meget grebet af sådan nogle, når nu kommer der en bog om et eller andet, så læser jeg den ikke nødvendigvis fra ende til anden, men prøv at finde inspiration i det. Hvad andre coaches, konsulenter og folk gør rundt omkring i verden, som de skriver via deres websites. Jeg deltager, prøver at deltage på konferencer og kongresser, hvor jeg kan få noget inspiration af den ene eller den anden grad, hvor jeg selv holder noget. Jeg holder sådan nogle åbne inspirationsmøder, hvor jeg inviterer kunder ind, og hvor jeg så også får noget input tilbage igen. Og så snakker jeg også med andre, som jeg har læst med, som selv er coaches. Ja. Og sådan, hvad gør I? Og hvad gør jeg? Og så prøver at holde det ved lige på den måde. Ja. Så jeg gør meget for at bringe mig selv i en situation, hvor jeg lærer, hvor jeg får nye idéer, men det er også fordi, jeg er drevet af at få nye idéer og udvikle nye idéer. Ja. Og derfor sætter jeg mig også selv i situationer, hvor jeg får det, ved at læse, eller snakke med nogen, eller deltage i. Ja. Og er der noget, der virker bedre for dig end andet, der ligesom har rykket dig mere end andet? Altså, der er ingen tvivl om, at det at have et langt program, som også var intensivt, altså sådan et langt program, som en 2-årig MC-program er, det er det, der har rykket mig mest. Ja. Det har det både på noget praktisk, sådan anvendelsesorienteret, men også på nogle forskellige idéer, og sådan på mange forskellige punkter, er det der har rykket mig mest, det er der ingen tvivl om. Mm. I form af at give mig både noget, synes jeg, noget tyngde, nogle anvendelsesmuligheder, nogle referencerammer, nogle kontakter. Så det synes jeg helt klart har rykket mig mere end andet. Ikke? Ja. Men jeg har også stor værdi ud af, og i kombination af det der med at læse bøger inden for andre områder, end bare lige, altså i stedet for bare kun at købe de bøger, der handler om positiv psykologisk coaching, så også købe nogle bøger, der handler om management.
Nå, den der metode, f.eks. det her scenarieplanlægning, nå, det var sgu da en god metode. Hvordan kan man oversætte det til noget coaching, og hvad har jeg så, hvad kan jeg så finde af evidens, som ligesom sådan kan bakke op om den tilgang, ikke? Ja. Og så prøve sådan at kombinere. Ja. Så virkelig sådan søge litteratur, ja, når jeg siger bredt, så er det selvfølgelig inden for de andre områder, hvor der handler om udvikling af mennesker eller organisationer, fordi ja. Det er tit, at man kan tage noget, som fungerer på gruppeniveau og overføre til individniveau og omvendt, med nogle forskellige... Og det du så tilegner dig af ny viden og idéer og så videre, hvordan inkorporerer du det i din måde at arbejde på? Jamen jeg gør som regel det, når jeg læser, så læser jeg, og for, mens jeg læser, så tænker jeg meget over de forløb, jeg har i gang, eller har været i gang, eller skal i gang med. Sådan, hvad er det, jeg skal med den her kunde, eller den her person, jeg coacher, eller hvad er det, jeg er ved at bevæge mig ind i. Og når jeg så læser noget, så får jeg tit idéer. Altså sådan, de opstår jo i mine tanker. Ja. Og så de idéer gør jeg meget ud af at skrive dem ned, for det første, sådan dokumentere dem, og sådan så jeg har dem dokumenteret. Og så er jeg begyndt, kan jeg se, jeg begynder at tænke dem lidt som sådan nogle små applikationer, ligesom hvis man forestiller sig med software. Jeg har en idé til en eller anden stykke software, ligesom hvis du skulle downloade en app på din iPhone. Ja. Så er jeg sådan, om det her, det er ligesom sådan en app, der kan det her. Men det er jo bare en tanke lige nu, så hvad er stepsene, jeg skal igennem? Ja. Så ligesom, hvad er den sekventielle tilgang til den? Og udover den sekventielle tilgang til det, så skal jeg også sikre mig, at den kode rent billedligt fungerer. Så det vil sige, det er jo ikke bare, at jeg siger, at step 1 er sådan, step 2 er sådan, step 3 er sådan. Jeg skal på en eller anden måde verificere det over i, kan jeg referere det her over til noget, jeg har læst i noget narrativt, eller herover. Her er der måske sådan et sort område, jeg ikke rigtig ved, hænger det sammen, så bliver jeg nødt til at undersøge det, eller få noget dokumentation for det, eller sige, det må så bare parkere mig, parkere lidt. Ja. Jeg kan ikke rigtig sige noget om det endnu. Mm. Og så udvikler jeg den sådan lidt som sådan en, så har jeg, nu har jeg en version 1 af den, så ja. Prøver jeg den. Ja. Men en kunde for eksempel. Ja. Så får jeg nogle erfaring, så den skal da i hvert fald lige justeres lidt. Det lykkedes ikke godt nok for mig at få den solgt ind. Vedkommende fulgte ikke ordentligt op på den, så man kunne få kompliceret at forstå, eller ja. Så tilpasser jeg lidt ordlyden. Så laver jeg en version 2 af den. Og det kan jeg se, at jeg bliver mere og mere struktureret i at tænke det næsten sådan. Ja, ja. Så det er den måde, du integrerer det på. Ja. Yes. Hvad vil du så sige i forhold til den måde, som du arbejder på med positiv psykologisk coaching, hvordan er den anderledes fra andre former for coaching, man også kunne arbejde med? Jamen altså, der er en evidensbaseret del af det, synes jeg. Det er, at de ting, jeg beder coachee om at tænke over, eller i hvert fald sådan lidt mere øvelsesbaseret, der vil jeg sige, at 9 ud af 10 af de øvelser, det er nogen, som enten direkte udspringer af, eller er de samme som, eller meget, meget tæt på andre interventioner, fra enten fra positiv psykologi, eller fra andre psykologiske retninger, vil jeg sige, fordi det behøver ikke kun at være positiv psykologi. Og det synes jeg adskiller lidt fra andre. Ja. Andre coaches, NLP-baserede coaches, jeg er ikke så meget inde i NLP, så jeg kan sige, noget af det er jo verificeret, noget af det er jo ikke. Det synes jeg er en af forskellene. Ja. Det er, at jeg ved, at jeg kan finde videnskabeligt publicerede journaler, som underbygger en given metode. Ja, ja. Det tror jeg er en af de rigtig store forskelle. Ja. Og det er der, og der ud over evidensen også er en teoretisk referenceramme til det, ja. som hægtes op på nogle gange noget dyb, gammel teori, hvis man kan sige det sådan, eller lidt mere overordnet moderne teori, ny teori. Men der er både en teoretisk referenceramme, og der er også en evidensbaseret referenceramme. Ja. Det synes jeg er anderledes. Ja. Andre ting, som gør, at det er anderledes? Nej. Det er umiddelbart det, jeg synes, der er. Ja. Ja. Er der nogle ting, som vi ikke har fået talt om indtil videre, men som er vigtige i din måde at arbejde på? Eller vi ikke har været inde på? Som jeg ikke har fået spurgt til, fordi jeg ikke er klar over, at jeg skal spørge til det? Jamen, det eneste, vi måske ikke har været så meget inde på, men det er måske heller ikke rigtigt, det er arbejde med andre coaches. Altså, jeg ved ikke, om det er sådan... Hvad går det ud for? Nå, men det er jo for eksempel nogle af de værktøjer og ting, metoder, som jeg så har lavet, dem har jeg også uddannet. Både nogle, som er deciderede coaches, men også internt i virksomheden lidt train the trainer, altså ikke en leder, men jo, men det kunne godt være en leder, som har måske fået nogle coaching-værktøjer før, som så gerne vil arbejde med styrker internt i sin virksomhed. Ja. Altså sådan, at det at man kan relatere det til ned til igen noget evidensbaseret, ja. Det gør det nemmere at sige, det her værktøj bør du lære at arbejde med. Ja. Fordi jeg ved, det virker. Det kan vi se andre steder, men det er også verificeret videnskabeligt og så videre. Det giver,
Det giver en troværdighed der. Ja. Og en interesse. Ja. Men ellers, hvad er der ellers at snakke om? Jeg synes, det er måske, det dækker det nok rimelig godt. Det vi har været omkring. Ja. Ja. Hvad vil du gerne vide, hvis jeg nu skulle spørge nogle andre coaches om, altså lave tilsvarende interview, hvad vil du så gerne vide fra dem? Er der nogle spørgsmål, som du synes er relevant at spørge om, som jeg ikke har stillet dig, for eksempel? Det spørgsmål, du stiller om, hvordan man bliver videreudviklet. Jeg kan se, det jeg fortæller om, når jeg fx, hvordan integrerer jeg det, jeg læser og ind i min praksis. Den her tilgang, sådan med at tænke det lidt sådan lidt applikationsagtigt, og næsten se det som sådan en, altså, så der er masser af spørgsmål og forståelse, det at søge information og undersøge og stille perspektiverende spørgsmål. Det er sådan en interesse og en idé om, hvor du som menneske er henne, og hvor jeg skal prøve at flytte dit perspektiv hen, eller hvor det kunne gavne for dig at prøve at undersøge noget henne. Det er en teknik i coaching, men den der mere processen, så nu installerer jeg den her app sammen med dig i dig. Det vil sige, du prøver det, altså virkelig tænke det meget mere sådan modulbaseret, sådan at det, du virkelig, nu får du den, du har det her arsenal af øvelser. Det er jo ikke sådan, at vi bare kan sige, jamen får du det problem, så er det den her, får du det her problem, så er det den her, men du har det her arsenal af coaching apps, som du nu ved, du kan installere, ikke? Og det kan være, at der findes 4 eller 5 varianter af den samme, som knytter sig. Men de udspringer alle sammen af forskellige psykologiske teorier og evidens, men at det er meget sådan, at det er meget modulbaseret. Ja. Hvad vil folk synes om det? Ja. Fordi på den ene side, så gør det meget nemt, ja. Men på den anden side, så bliver det også måske for simpelt. Ja. Altså det kan også virke lidt for sådan, jamen, det er jo ikke så konkret. Det er jo ikke bare en app, man installerer. Ja. Men rent strukturelt er det jo. De spørgsmål, du skal stille, de overvejelser, vedkommende skal igennem, det schema, vedkommende måske skal skrive noget på, ikke? Det kunne jeg godt tænke mig at... Så kunne jeg også godt tænke mig at vide om hele den der certificeringstanke, som kører i coaching. Er det noget værd? Altså, positiv psykologisk coaching, bliver det så også en certificeringsmetode? Når man får at være positiv psykologisk coach, så skal du også være certificeret. Er det noget, som coaches synes er fedt? Er noget, kunderne synes er fedt? Jeg har aldrig i min 10-årige karriere blevet spurgt, om jeg har jeg har af certifikater for at kunne kalde mig selv coach. Aldrig. Og jeg har coachet rigtig mange mennesker. Ja, ja. Og synes, jeg har gjort det godt. Ja. Men jeg har også erfaring i det. Måske langt mere erfaring end nogle af dem, der måske så har. Så hvad synes folk om certificeringer? Og jeg kræver det her certificeringer? Ja. Kræver det sådan et eller andet sted en verificering, at man kan sige, at nu har man gjort det her? Det synes jeg kunne være sjovt at undersøge. Hvad gør det hvad giver en coach kredibilitet? Ja. Og hvad er din egen overvejelse over det sidste spørgsmål her? Altså... Jamen det er, jeg synes det er ligegyldigt, fordi det er altså gennemskueligheden i, og hvad man får i de certificeringer, det har jeg har simpelthen ikke noget billede af, om det er godt nok. Mm. Altså nu har jeg selv været igennem en 2-årig uddannelse, som er videnskabelig, den er på et universitet, den er krediteret, og meget af det synes jeg jo, altså meget af det synes jeg jo var fantastisk, men der er også meget af det, hvor jeg tænker sådan, hvis det er sådan, et bevis på, at man kan noget, så tager man jo gruelig fejl, fordi det er jo ikke bevis for, at man kan, det er bevis for, at du har hørt på noget. Ja, ja. Altså, du har fået en masse doseret, men det er jo ikke sikkert, at du kan en skid. Mm-hmm. Altså, det kan være, at du, det kan være, man overhovedet ikke kan oversætte det til praksis, det kan være, at man ikke kan perspektivere det til en coach, en coaching. Og det samme tror jeg vil være med en certificeringsuddannelse, ikke? Det er, men det kan godt være, at man så kan sige, at jeg har lavet x antal seancer, eller været igennem x antal kursusdage, men jeg er jo ikke nogen god coach, men det vis. Så det er min egen holdning. Ja, ja. Hvis du skulle give andre gode råd om, altså hvis de skulle i gang med at arbejde inden for det her område, hvad vil du så sige på baggrund af al den erfaring, du har indtil videre? Ikke være for snævre i deres informationssøgning og vidensindsamling. Altså prøve at sige, jamen der er noget i positiv psykologi, der er noget i narrativ psykologi, der er noget i kognitiv psykologi, der er noget i coaching psykologi, coaching teori, der er noget i management. Altså der er sådan ligesom, jeg prøver at finde inspiration fra forskellige kilder, fordi min oplevelse er med mennesker, det er, at de befinder sig jo i forskellige sammenhæng. Nogle gange er vi mere kognitive og tænkende, nogle gange er vi mere affektive, nogle gange er vi i en business sammenhæng, nogle gange er vi i vores liv, sådan generelle liv, ikke? Men det er jo ikke sådan, at vi kun er det ene. Selvom jeg måtte kun være life coach, for eksempel, så er det jo ikke sådan, at det, jeg har behov for at blive life coach på, hvis jeg har behov for det, at det kun er det isoleret fra min jobsammenhæng, eller fra min rolle i forhold til at være far, eller
Det er jo ikke sikkert bare fordi, at jeg godt kan svare på en assessment, at jeg ikke også har behov for at fortælle historier om det og se tingene i en metafor. Så det at kombinere det, sådan tror jeg, vi mennesker, sådan opererer vi mennesker, fordi vi er jo påvirket fra alle mulige forskellige kilder. Vi er jo påvirket af noget narrativ, vi er påvirket af noget mere positivistisk, ikke? Så jeg tror virkelig på den der kombinationstilgang, og det tror jeg er det, som kan gøre coaches stærke sammenlignet med psykologer for eksempel. Ja. Det er, at de kan have en bredere tilgang, som måske ikke gør, at de kan komme så dybt, men det tror jeg heller ikke er nødvendigt i den sammenhæng. Så en bredden i det, men samtidig også sikre sig, altså hellere bruge tid og ressourcer på at sikre sig, at de værktøjer, man prøver at dosere, man forstår dem, og man har eksemplerne på, hvornår det har virket, end at man bruger ressourcer og tid på at få et certifikat, som man nødvendigvis aldrig bliver spurgt om. Ja. Og er der andre råd, du vil give fra dig? Øv og træn. Ja. Altså virkelig øve, og bare komme derud og bruge det, ikke? Og øve, hvad vil det? Jamen det vil jeg øve på venner og bekendte, og hvis man synes, man begynder at bruge penge for dem, så gør det. Altså, kom ud og kom i gang. Altså, ja. Ja. Med at holde jer tilbage, ikke? Og så sørg for at lære noget undervejs. Og så sørg for, hvis man er en person, som selv kommer på idéer til øvelser og aktiviteter, man kan gøre dem, så brug dem, prøv dem. Men hvis man ikke gør dem, så sørg for at finde nogen, der kan. Ja. Altså sørg for at finde inspirationen til metoder, du kan anvende. Ja. Andre råd? Det vil være det, tror jeg. Og de råd, når du fremhæver dem, hvad der gør, at du lige tænker, at det må være noget af det vigtigste? Jamen det er fordi, jeg synes, det er det, der fungerer for mig, og det er det, jeg kan se, at de coaches, jeg har uddannet, det er det, de har været mest glade for. Ja. De har været mest glade, fordi det er meget anvendelsesorienteret. De har været glade for den sådan kombinatoriske tilgang, jeg har, hvor jeg tager lidt af det, og lidt af det, og lidt af det. Ja. De synes, de giver rigtig god mening med for dem. Ja. Ja. Så det er jo baseret på erfaring af at uddanne nogen, som har brug for det, og på, hvad der gavner mig, hvad der virker for mig selv.